Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Årdalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med tømmerfirmaet J.M. Velkommen til maj, maj måneds udgave af Brix og Davidsen med Peter Brix og Martin Davidsen. Det er et program, hvor vi taler om lidt nogle andre ting end bare weekendens kamp. Og når det så er så sagt, så øh, sidder vi faktisk her på en fredag, lige inden vi skal spille <laughs> se en kamp mellem OB og OB, Peter. Sæsonen går jo på halv, og når folk hører den her, så er den kamp spillet, men... Øh, men hvordan har du egentlig med, med, med de her resterende kampe, du var jo med i sfo optagt øh, sidste uge, hvor, hvor vi jo talte om at OB ligger i det her ingenmandsland, og resten af Superligaen. Det er bare fyldt med drama i både ja. nedrykning og fire hold kan blive mestre og så videre. Nu møder de jo så OB her lige om lidt. Vil du bytte med OB og så være i nedrykningsfar plus pokalfinale? Nej, det vil jeg ikke. <laughs> øhm, også fordi at ja, ja, nu skal vi lige se hvordan det går i aften. Jo, men jeg tror stadigvæk at OB øh, for mig at se. Øh, ej, virkelig alvorlig de skal er virkelig alvorlige nedrykningsfarer. Der er mange, der begynder at tale om, det er en og sådan noget. Ja. Der, de, de, sådan har de, jeg de, det heller ikke Nej, det, det er jo et nederlag i aften, så, så <laughs> kan det lige pludselig virke sådan lidt. Ja. Så, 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 er den, så er det jo nærmest sådan lidt, så skal du virkelig tro på det. Mm. Fordi hvorfor skulle de lige pludselig vinde hver gang? Altså selvfølgelig, de, de ser bedre ud, og det ene og det andet, så ej, jeg vil ikke bytte med, mm. med dem, fordi nu har vi jo også selv gjort vores sæson nogle my skarpere yeah. øh, ved at præstere okay. Ja. Så so, ja. Um, yeah. Vi må se. For jer lyttere, der ikke kender Peter Brix, så er det første gang, jeg hører stemmerfordelen, tror jeg. Men <laughs> Peter, du er tidligt tidligere ansat i OB og DBU. Du har også været en del af sponsoren ved at være gættet over titlen. Og så er der jo, det jo derfor, du primært er med. Du har fulgt OB i mere end 30 år. Det er altid en fornøjelse at mødes med dig. Jeg hedder Martin Davidsen. Jeg har også fulgt OB i 30 års tid. Halvdelen af tiden som journalist og pressemand. Så øh, det er 60 års OB. Angst, tænker, ja, tænker, det er rigtigt. Ja. Øh, udsendelsen den er bragt i samarbejde med tømmerfirmaet JM. De er kæmpe OB-fans. De kan klare det hele. Brug dem, hvis du vil have ordnet terrasse eller skiftet vinduer. Der følger som regel en god OB-snak med, hvis det er Daniel eller Ole, der kommer personligt. Og så er der bare garanti for god kvalitet og service. Tak til tømmerfirmaet JM. Og Også tak til jer, der er med i Klub SFO, hvor man kan støtte for 59 kroner om måneden. Og det foregår ind på obistemmer.dk-støt, hvis man vil med i den klub. I dag der skal vi faktisk øh, tale om det her med at have fulgt OB i 30 års tid. Øh, vi begge to har haft et forhold til OB i flere årtier, og det har udviklet sig og går op og ned og alle de her ting. Vi kommer jo stadig på stadion hver eneste uge, så øh, det er, tænker jeg kunne være en god ramme for at, at tale om den her udvikling. Vi runder også lige den aktuelle Superliga, selvom vi først udgiver det her tirsdag. Det er jo mere end tæt end nogensinde, og det kan vi også øh, få en lille snak ud af. Velkommen til programmet. Man skal tro på sine egne evner, og man skal tro på de muligheder. Altså, vi skal tro på, at, at vi har, har mulighederne for, for at få et godt resultat. Ikke? Det er det, det handler om. Om man så tror på, at man vinder 2-0 eller spiller 1-1 eller sådan noget, det er sådan set på lige ligegyldigt. Man skal bare tro, tro, tro på sagen som sådan. Ikke? man skal bare tro på det. Jo. Ja, det er rigtigt. Så går det. <laughs> jeg har faktisk lige lavet en optagelse med min ven Sebastian Stanbury, der, i, hvor vi laver snakker om fodboldbøger. Ja. Og der talte vi om David Nielsens, øh, David Nielsens bog, Sorte Svin, ja. hvor han jo også skriver om sin første år der i OB, der i start 90'erne, hvor han har Viggo Jensen som træner, og det de kan bare ikke, de kan ikke med hinanden, fordi David kommer med, med sine hvide fodboldstøvler og salto-taler <laughs> og så videre. Ja. Og det var Viggo ikke. Og David Nielsen, han, øh, jeg vidste ikke, hvordan han skulle løse det, så på et tidspunkt begynder han at lave gæggebreve til Viggo Jensen <laughs> for at vise. Og han, siger, at han, han skriver, at han tror ikke, at Viggo han nogensinde fandt ud af, det. Ja, det var ham. <laughs> Ej, det, ja, det er en fed historie. Ja, det er virkelig skønt. Ja. Og det er bare sjovt at tænke på, hvordan Daniel Nielsen han er gået fra den der bullerbæse til at være sådan en total seriøs faglig... Øh... Ja. Fodboldtræner i ja, ja, præcis. Ja. Men man kan godt se, der er den der, når han nogle gange siger noget, David der ja. på tv, der er den der uh, vildmand, ja. der er lige inde ja. bag facaden. Ja, det er ja der, der, der er sådan en ild, der brænder ind under de der, ja. der kolde øjne der. Er, ja, det er der, der, der er ligesom. virkelig. Men det er sjovt, det er der som Viggo siger i, i tinklen her, eller ja. i breakeren, ja. at det er sådan en det er jo et sjovt mindset og nu ja. jeg har ikke fået set de der nye øh, udsendelser Nej. på TV2 Fyn, men der er sådan lidt øh, der er lidt der er lidt vigo i øh, Tony i Tony. Hanne. Ja, det er der faktisk. Og jeg har sådan lidt det det er jo, er jeg kan <laughs> og det der med at øh, jamen og selvom jeg jo når vi skal sidde her og byde, så har jeg ikke, jeg har ikke lyst til at sidde og være fordi det, jeg er jo ikke en del af holdet, mm. så jeg byder det jeg tror. Mm. Men hvis jeg var en del af klub, hvis jeg var en del af OB og den der trup, det der mindset der. Ja det er jo det eneste rigtige. Man bare også... altid tror på, at man kan vinde. Ja, det er også derfor, jeg i princippet altid tænker, har talt for, at man skal jo, når man starter en sæson, så skal du jo gå efter at vinde guld. Ja. Fordi de, de der, hvis du skruer samtlige sæsoner tilbage, samtlige, så vil der sidde nogle hold, som overgår milevidt, hvad de ja. selv troede. Altså Lyngby en sæson, ja, sæson, Nordsjælland i år. Ja. <coughs> så, så, det er en... Øhm... Det er det, eller, eller er nogle gutter, der tager til Real Madrid for at spille, altså Nå, det er nice. også den anden jingle, du har med Kim Brink, der siger, at ja, det, st det er jo et storhold jo, ja. men øh, vi må gå og være det sømbad, der siger 2-0 ja. Ja. Ja, selvfølgelig. Ja. 0, selvfølgelig. Ja. Altså det, det, er sådan, det der mindset, det skal du indarbejde ja. over lang tid. Præcis. Så det, og det var ja. netop det, som Kim Brink han stod for, og det er jo det, mange af de som spillerne siger fra dengang, det var, at han, han kunne få dem til at tro på de der ting der, ja. at, øh, at øh, han, han kunne simpelthen holde sådan en oplæg, så de han tro på at jamen, vi kan godt vinde over Real Madrid ja. eller... Og det er derfor prøver på at, at lytter til at i snakkede om det den anden dag med, med motivation og ja. trænerens rolle ja. og sådan noget. Ja. Det er ikke fordi altså, nu skal vi ikke have en tangent, hvor vi evaluerer alle dem der jo er virker lidt mere tilbageholden. Ja. Men jeg, jeg synes jo der er, jeg synes jo der er en stor del i at man i hvert fald får mindsetet korrekt. Mm. Og så er der jo selvfølgelig en, en faglig, personlig stolthed, mm. som yeah. jeg, jeg vil give deres lykke ret i, at det, det er noget, der har udviklet sig. Spillerne er langt, langt mere professionelle mm. per default. Yeah. Men så er der helt det der med at få kittet holdet sammen mm. og få Præcis. givet dem den der uh, slå hjælp for hinanden, når de er nærmest. Og sådan noget. Det, der er bare, det, det er en stor opgave nu for det. Der er mange små aktier, aktier yeah. på sådan et hold Præcis. personligt. Så det er meget mere ledelse i virkeligheden. Ja, det, ja. det der med at få, få et eller andet, det kan man ja. også se nu. Jeg synes, de hold, der hvor det klikker, altså tænk sig, hvor mm. meget bedre FCK's hold er, mm. eller andre, alle andre, yeah. men kvæg at de er så omskiftelige, og det er Øst og Vest, det er fodboldhold, yeah. så har man også indtryk af, at det er ikke sådan et, det er ikke sådan et, et hold, der om 20 år, så er de alle sammen, Nej. kan du huske, hvad du lavede, tatovering på brystkassen eller på armen, fordi vi blev venner for livet i den mm. periode, det er mere den der, yeah. lige i den her periode er vi sammen om det her, og så er vi alle sammen spredt om lidt, mm. fordi vi skal videre der er også nogle, men der er ja, nogle hold nogle præcis. gange, hvor man kan mærke den der OB's mesterskab sidste gang. Ja, De der kerner, hvor man får noget bygget noget op. Og, jamen, nu kommer det til at blive en tangent alligevel, men, men nu havde, lavede jeg jo SFO Live øh, her i, i torsdags, øh, hvor Anders Møller og Henrik Hansen var der, og Henrik Hansen var der faktisk kun i to år, ja. men er jo blevet boende i Odense og siger jo, at han gerne vil fortsætte i OB, eller tilbage til OB og sådan noget. Og de fortalte faktisk, at selvom det også var sådan et... Der var jo mange udlandske spillere, og Djemba Djemba og så videre, han sagde... De fremhæver faktisk også det der kollektiv, og de synes, at de... Og Anders Møller havde lige været i Milano med Helvede, og se Milan inter her i ugens løb og sådan noget. Så der er i hvert fald et eller andet på det hold, der også har... Der har sat sig. De har jo deres Old Boys-hold, er mange af dem. Ja, det er jo kernen for den gang der. Det er rigtigt. Og det er jo et eller andet... Man skal også passe på med at ledelses-overtænke alle ting, at man kan skabe det der... Men jeg tror, at de rette, dem der er dygtige til det, mm. kan en gang imellem få den der gryde. Yeah. Det er jo det der, Troels Bæk siger, det det, han siger, hvis du blander 50 ja. øh, 50 grader øh, varmt vand, yeah. øh, så får du ikke mere end det. Mm. Men der er jo nogen, en gang imellem, ja, der kan få det der til at koge. Ja, øhm. og det, men det er nemlig interessant, og det, det skal vi næsten lave en udsendelse om, på et tidspunkt, der er meget med det der med trænerens rolle, fordi... Ja. Øh, der er jo sådan lidt bred ind i, i hvert fald i, i nogle øh, kredse, hvor vi færdes, når vi snakker om det der sølvhold i OB, mm. at det var måske ikke lige trænerne, eller Lars Olsen, der gjorde det godt, nej, men nej. det var så måske nogle personer på holdet, Ulrik ja. Laursen, Thomas Helve, Anders Møller, Chris ja. Sørensen, der, der, der skabte en kultur der. Ja, præcis. Øh, ja, ja. Nå, men det var slet ikke det, vi skulle snakke om, jo. Nej, det var da, <laughs> da bare med, bare med op. Ja, og det og, og så kan vi måske alligevel tage, tage en brug til det der med at tro på det, fordi som sagt, så... Øh, så var der også noget Kim Brink, han, øh, han stod for, og Rikard Møller Nielsen gjorde det også, han har jo, nu har jeg jo skrevet den her bog om 92 hvor han sagde, første træning inden det begyndte, vi tager til Sverige for at vinde EM. Ja. Øh, det er jo logisk. Ja, for, for ja, tilmeldt turneringen, så kan vi lige så godt ja. øh, prøve at vinde det jo. Ja. Og det gjorde Kim Brink også, og min overgang, kiks overgang er jo så, at det var jo i Kim Brink at jeg stod på toget ja. øh, på OB, og det var det, jeg tænkte, vi lige kunne starte med at snakke om det her med. <coughs> Hvordan det egentlig startede, fordi nu har vi brugt så mange timer på at tale om OB, dig og mig, både her og i andre formater, og også bare ude i virkeligheden. Øh, og, og vi kigger jo tit med, et, med det her lidt alvorlige og kritiske blik, og, yeah. men, men det startede jo et sted, og det startede med, at det var sjovt. Og, øh, yeah. Hvordan startede det for dig? Det startede som sikkert så mange andre med en far. Ja. <laughs> så det var, mine, mine forældre de blev skældt i midt 80'erne. Og det var ikke sådan noget med offentlige delordninger og 7-7 og sådan noget. Jeg så min far lidt i weekenden. Mm. Øh, og det var meget nemmere, så havde vi fodbold. Så kan vi bestilte sådan nogle. Vi fik sådan et brev fra et eller andet engelsk bookmakerfirma. Det var dengang, der kun var TIFS 13. Ja. Så kunne man få altså, et fysisk kampprogram som man så i god tid kunne sætte krydser i og sende tilbage med, ja. øhm, med en check-in. Okay. Og så havde du oddset. Altså det vil sige, at ja. du var helt vildt. Du kunne selv vælge kampene. Ja. Så der sad vi ude i, uh, i uh, Kæum der uden for Assens, og så sad vi og udfyldte det der. Og, og så var vi ude og se fodbold sammen. Mm. Altså, så vi havde det der fodbold. Mm. Uh, vi så ikke så meget tips lørdag, uh, men vi fik lavet mm. de der lidt, lidt kreative, lidt vilde tipskuponger, eller odds inden det kom ja. til landet. Og, og så var det jo at komme Hele det der med uh, rutinen i det, og ja. man fik lige... Uh, man, der blev betalt for, man kom ind, og så fik jeg altid lige uh, pengene til kampprogrammet. Og så blev der købt uh, en pose flæskesvær. Det var sådan nogle... Uh, Bare poser med et rødt rød bon omkring. Rød omkring. ja. Og man kunne ikke åbne dem, så man drev dem i stykker. Og jeg kan huske, at min far han var så ulækker, så vi stod, vi stod altid samme sted nede ved banden. På, helt nede på, altså på, på, på ved banden, ja. ved midterlinjen. Og så på bagsiden af det der metal, der var der sådan noget tråd, Mm. Altså sådan noget ja. der kunne han Hvis han syntes, der var for meget fedt i det her flæskesvær Så kunne han lige have en sådan teknik altså lige Så kunne han lige stå sådan og kødre og, og, øh, og af ej. i det der Så øh, han er jo for jæsten, så det var jo <laughs> helt okay <laughs> men, men det var bare sådan en minde, jeg har og ja. det, og så, så det var det altså, Det var vores øh, mm. tid sammen øh, i bilen ja, Snak om kampen præcis. og Jeffrey Gray og, øh, de, oh, Det er de, også de, en glemt, de, glemt En legende. Ja. Og jamen, jeg kan ikke rigtig minde at vi sådan lå og kørte til udebanen. Det var mm. ikke sådan en ting. Men, øh, og så blev jeg jo sådan lige gammel nok til at komme ja. på udebanen sådan Men, men det, var, det var min far, der, ja. der, fik det ind i mig. Det har det vel også været for dig, Ja, ikke for det? er nøjagtigt der. det samme ja. historie nærmest. Øh, og vi boede jo også i Nyborg dengang. Og jeg kan faktisk ikke helt... Jeg ønsker, at kunne huske min første ob kamp men det kan ja, det jeg kan ikke. Jeg det, flyder jo sammen. Jeg kan huske, der var sådan en... Et, et mærkedag for mig, det var, at OB mærkeligt nok skulle spille en træningskamp eller opvisningskamp mod det danske U21-landshold okay. i, uh, i 92 faktisk, fordi de skulle til OL i Barcelona. Og det er Viggo Jensen, der er træner for det der U21-landshold. Og de havde jo base i Nyborg dengang, uh, ungdomslandsholdet. Så der blev arrangeret en eller anden uh, kamp mod OB. I Nyborg? Eller på I Nyborg, på ja. Nyborg Idrætspark. Okay. Og, øh, og der har jeg været på stadion mange gange før, men det, den står bare så lysende klart, fordi det, det er første gang, jeg sådan kan huske det. Og det kan jeg huske, fordi vi er nede og købe en autografbog mm. øh, inden kampen i en eller anden boghandel i Nyborg. Lyserød, meget mærkeligt, at det er den farve, vi vælger, men det, det gør vi altså ser, særligt mærkeligt, fordi det var i, i, i 92, der var det ikke så vogue, så at OB spillede ja. i Lyserød nu engang imellem. Ja. Øh, men, øh, men der kan jeg bare huske, at det var bare fedt at få den autograf på, og det var et fedt u 21 landshold også med... Og det ikke var Ja, sådan nogen, og, og ja, Søren Andersen, der senere kom med til OB, ja. og sådan nogle ø, halvfede spillere der, og så selvfølgelig det der OB-hold. Og, og dengang kunne man jo bare løbe ind bagefter og få alle ja. de der autografer, og det kan jeg bare huske, var var stort, og, og den der autografbog blev mm. bare en, en stor del af min indgang til OB, fordi men jo også til superliga kampene kunne løbe ind på banen ja, efter det kampen. Det Jeg kan bare huske de der, de der kødrende mennesker, der var omkring Alfons ja. Charmi og Allan Nielsen og, ja. og Lars Høge selvfølgelig der efter kampene. At der kunne man bare løbe ind og røre ved dem og ja. øh, få autografer. Jeg har, jeg har jo Lars Høges autograf øh, 400, gange, ja. Ja, præcis. Ja. og, og Charmy også og sådan noget. Men det er jo sådan en bizarre, hvis man ja. lytter til det her og er, ja. Ja. Ja, vi er jo ikke sådan mega gamle, men nej, hvis man nej. nu er 20 år gammel, ja. så lyder det jo helt, helt præcis. sindssygt. Altså, det er der ligesom, nok mange bedre på 10.000 kroner, man kunne... <laughs> ja, de vil kunne det, tjene bedre. <laughs> ja. Men altså, det lyder som, du ved, folk, der du ja. ved, drikker og ryger, mens de ja. hammer, og du ved, eller ja, ja, kører bil uden sikkerhed og det er sådan <laughs> ja. helt, hvad laver I? Ja, præcis. Men det fungerede jo... Altså, fungerede fint. Det fungerede glimrende. Ja. Jeg og huske. det var jo på det gamle Odense Stadion, hvor det var, øh, hvor det var ståpladser i den ene ende, og med en legeplads ja, om Præcis. Øh, det var jo der var jo ikke på samme måde den der øh, synge-sange, det var måske lige begyndt at komme ja, lidt. der var lidt men... på langsiden ja. i den periode også. Øh, men det var, jeg, jeg kan i hvert fald huske, at vi stod dernede på... Øh, på øh, I den lave ende. I den lave, ende, der. I den ja. lave målende der, ja. og øh, også op ad banden, og der var også i der flæskesvære, jeg fik også... Ja. Man kunne købe mange forskellige slags pølser dengang. Ja. Det var sådan en pølsevogn. Ja, der, og der kom også en vogn rundt ned langs banen, Præcis. altså mellem linjen ja. og banen. Det det. Så det var de der minder, der min far havde så en, en tipsklub, apropos, ja. med, med, en, med en arbejdskollega fra Nyborg og hans søn. Så vi tog ligesom der sammen derinde, også fire der, og på et tidspunkt, der, det var min bedste ven, drengen der, men han er, ikke, han er ikke fodbolddreng på et tidspunkt, så han faldt lidt ligesom fra på et tidspunkt, og så blev det bare mig og, ja. og min far og Palle der, som han hed, ja. øh, så, som, øh, som gjorde det. Og, så det var helt klart også det, at det, blev, det kom ind. Og så, jeg er jo lige de der på år ældre, eller yngre end dig, Peter, så, så jeg var jo ni år med min i Madrid, så det blev også det, det som ja. fik det hele til at springe i luften, ja. at det, de kunne vinde over, over dem. Men det er jo et, for os, der er født fra sådan noget nu skal jeg sige et eller andet, 5, 6, 70. jeg er selv fra 79, mm. og så frem til 84, 85, ja. der har det jo været en vanv det eller det, altså det var jo en vanvidsperiode. periode. Først med, øh, kan man sige 86 selvfølgelig, der får man sådan smagen for det, mm. øh, at det går godt i dansk fodbold, det går bedre ja, altså med landsholdet. Med landsholdet ja. Ikke? Ja. Æm, og du har sådan lidt noget, noget bølge ind i 88, så kommer der skuffen, i 90, mm. og så derfra, ja. der ved man slet ikke, hvad der er på vej, så kommer der jo... EM92. <laughs> EM EM92, der kommer også Brøndby. Altså ja. jeg var... Jeg, og det er derfor, det den... Den øh, kærlighed til europæisk fodbold, den den bor, den kommer aldrig ud af min krop. Mm. Altså hvis øh, Viborg skal møde øh, publikum sælge, <laughs> så er jeg simpelthen mere, så er jeg simpelthen ja. virkelig spændt. Jeg synes det er virkelig en interessant fodboldkamp for mig, ja. det er en hjerneskade. det er jo helt <laughs> op en hjerneskade at det sådan. Jamen det er men, jo det vi snakkede om med Maja at det er det vi ja. skal lave SFO Europa formatet ja, men det, når det er. Ja, på, at, øh, det, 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 om, om 4, 5, 25 år. 25 når, 20 år så er vi der. <laughs> i Europa igen. Men det, det er bare episk for mig, fordi okay. så ender du i øh, Brøndby øh, flere, du har øh, 03 kamp med Bayern, og mm, yeah. uh, Brøndby, ba uh, til Roma, jeg husker det, jeg, var, jeg havde det fysisk dårligt, det må jeg jo, kan jeg jo sige her, fordi jeg yeah. jo undskyld, jeg var jo ikke ret gammel, da Rudi Føller, han sørger for, at yeah. de kommer i en final, mm. fordi det var jo, det var så og så sammenholdet, og så gør det godt, og, og så sker der Real Madrid, altså mm. så, så får man, som Fynbo, og ja. en der kigger på det der lidt udefra, og jeg har lige kigget på Arsenal, ja. OB-kampprogrammet. Du ved, jeg når at blive forelsket i Arsenal, og også over til Arsenal Brøndby, og står der og holder med Arsenal. Ja. Men det der, og så får vi, også fra OB, får, øh, det største fodboldmirakel, og man kan sige, klubbold, er det lige to, dag, to år efter EM92? Ja, og du kan jo sige, ja, det, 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 det er selvfølgelig det største resultat i dansk klubfodbold, det er det jo selvfølgelig, det kan, du, det kan jeg ikke argumentere. Der er mange, der, der har gjort noget, der minder om, mm. men det er den største. Ja. Og så kan du sige, hvad, hvad med Europa? Kan du, komme, ja. kan du fortælle mig en historie, der er vildere end det? Mm. Nej, det kan jeg nok heller ikke. Nej. Det får vi. Det får vi også. Det får også, der får den gave. Ja, så selvfølgelig sig. er vi jo blevet semi- yeah. Og det er derfor, jeg altid siger, at klubben for at de fans, de, den ja. fortjener. Vi har jo vores historik med hvordan den måde, vi er på i Odense, ja. og os, der er fra den aldersgruppe, vi har jo det der storhedsvanvittighed. Jeg, jeg har ja. jo sådan lidt, Jamen, hvorfor er vi i nummer 8? Det, kan jo ikke, altså, det, ja. er jo, det hænger jo ikke sammen, fordi for mig er vi jo nogen, der slår ja. Real Madrid ud. Øhm, og og, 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 du ved, og så længere hen gjorde vi det faktisk fint hvert år i Europa mm. i nullerne. I ja. ja, du skal næsten lige rejse op, Peter. Ja, og så, vi? Fordi der er de der 4-5 kampprogrammer, der ja. står... For det er, oh, nu nævnte du kampprogrammer før, og det er, nu er jeg samlet samlet altid, og det er dem, der lige står her fremme i studiet, det er jo europæiske kampe, det er Slime Wanderers. Ja, slime. Og dem, jeg så alle dem her, og Bore Vista, at det var Vista. så skuffende. Ja, de, de fører jo øh, 2-0. Ja, øh, ud til ja, dem. Ja, øhm, ja, det var, så over, det var jo året efter. Der, med jeg ved ikke, at få Viborg lige sned, som jo det, er, fordi ja, der er søger på forsiden, at, det der billede der. Men, men det var også, altså også en ting, er det, det der med stadion, at det var altså ikke det ved jeg godt, det er heller ikke er i dag, for nu har de en fanzone, og de vil gerne gøre det til mere end en kamp. Ja. Men for, det var der altså også for mig dengang. Der var Arh, det også mere end en kamp. Du ind og køber det der ned i fanshoppen, og får... Mm. Måske hvis man lige har sparet sammen til et halsterklæde, ja. eller, eller et papirflag til 3 kroner. Kan ja. du huske de der øh, papir ja, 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 de der små vimpler, eller sådan... Ja, ja. ja præcis. Fordi, fordi du kan jo sige, hvad du vil. Altså, det, nu sidder jeg her med OBS Slam Wonders, kampprogrammet mm. fra... 20. august, det bliver rent et sammeltrop der. Ja, fuldstændig. 20. 20. august 1996. Ja. Når man bladrer i det, ja, lige nu føler vi sådan lidt, at oh, det er blevet kommercielt, og vi er store og ja. sådan noget men man slår op og så er det Lars der sidder helt ung med morgen, morgenposten, Fyns stiftstidende. <laughs> ja. Og så er det så er det jo et kampprogram. Så er der er den der titlen. Ja, Der er titlen jo, den har vi jo prøvet. Det er er men du har jo alle mulige annoncer hvor ja. du kan se at Rancier, så er det sådan nogle printer nu. hvor der ligger OB trøjer <laughs> ja. og sådan. Noget. Altså det. nu kan du tappe fadøl hjemme, er der er ja, sådan ja, albani, ja, så en albanikasse. Albani siger og, og du, fadøl med stort F i <U1> og, et. <laughs> og og, og PRP, og Sten, der sidder <laughs> ja. ned i uh, eller i uh, Intersport. Det er bare det var fandme stort, altså ja. det var, og det var byen, og det var ø, klubben og for altid, og, og du ved, Tele Danmark så er der mm. en fodbold med ja, jeg må det, det, ud. Det, det, ja P. P. han var altså en flot fyr, han var med i alle, ja, alle ja, men annoncer han, ja, men han er stadigvæk en flot fyr ja, det må man bare sige, han er også på bagsiden <laughs> Nå. også man kan få, der er simpelthen en, en sides bagsiden også for drikkebærer ja, det, er super rent. Det, det, ja, det er bare for at sige det var, det var, ikke, det var ikke underligt man blev forelsket i det her Nej, præcis. Øh, det er et helt univers hvor man kommer ind, og man kan jo... Ja, hold op, mand. Og man kan jo... man kan, det har jeg faktisk ikke set før, den her... det er, det er, er titlen også, en, titlen en, hvor, Det er sådan lidt mærkelige spillere, de er med der. Ja, Morten Ras og uh, Lysemose og Stasjak. Ja, Simon Stasjak kan er det på. Det skal jeg have et billede af. Shit, mand, det er godt. Så selvfølgelig Vi er nødt bombe. til at lægge noget derude på Zoom i, e, fordi Ar, det... Er et er program, det her. Og Bumperbo, ja. han kører og rocker den der frisyr der, og han er, han er en legende jo. Men, men, ej, men, det, det, men det, det synes jo, det, det, det og det skal, jeg skal ikke trække den over noget negativt. Hvad så med nutiden? Hvad, mm. hvad kan det? Fordi der, der, der er der jo sket alt muligt andet, der er mega fedt. Mm. Men, men, men det her, jeg kan virkelig, man kommer tilbage i forelskelsen. Ja, præcis. Og det, men det er jo det, at... Øh, fordi, og der var, jo, der var jo ikke det der, og det siger vi altid også, der er over 30 eller 25, at... Der var jo ikke det der YouTube, og der var ikke onsite ja, endnu og alle de der ting. Så det, man skulle derud for at ja. opleve magien. Ja. Øh, og jeg flyttede jo så til Odense Med mine forældre og familie der da, da min far han fik job herinde Og det var øh, Der blev det også en ting det der med At cykle ned til træning efter skole Der var lige inden de begyndte at lave formiddagstræning Eller også så trænede de to gange om om dagen Jeg snakkede faktisk med Jakob Nielsen Om det gamle Landens første fankoordinator Tror jeg ja. øh, At de trænede jo i en periode både kl. 10 og kl. 14 ja. øh, i Ådalen. Så der var vi altid efter skole. Øh, når man fik fredag ved to-tiden, så cyklede vi fra Eibyskolen, dernede ved, ved Nyborgvej, og cyklede ud til Ådalen, ned og tjekke autografkort inde hos Jacob Nielsen. Øh, ja. Og altid de samme. Øh, igen fik den samme autograf ved, <laughs> hver dag nærmest. Ja. Og, øh, og se træningen og snakke lidt med spillerne bagefter. Så det var igen den der nærhed der, øh, ja. at... Øh, jeg kunne jo godt se Champions League og synes det var fedt med Dortmund og Flemming Poulsen og Bayern München og bedre Michael United, men, men det var bare noget andet det der med at man kunne komme ned og trykke en hånd eller få et øh, klap på skulderen, og det var selvfølgelig Lars Høgh, der sådan ja, ja, var billedet billed ja. på det hele, fordi ja. og det har vi snakket om tusind gange, men han man var på fornavn med ham og øh, ja. jeg var samme alder som øh, jeg er samme årgang som Jonas hans søn, så vi spillede også på holdet sammen og han var ude at se vores kampe og sådan noget, det var bare ja. så jeg, jeg, følte bare der som 8-9-10-årig, at OB det var bare mit hold, fordi ja. jeg følte, at jeg var en del af den der klub der, selvom jeg jo bare var, var fan og, øh, og så på. <coughs> ja, så synes jeg også, det hang sammen, fordi det, de, kan man sige, jeg skal lige se, er der ikke også en spillerliste? Jo, altså det, det var jo, det er jo spillere, der, det, altså nu nævner jeg dem bare lige, det, det er Lars Høge, det er Nedergaard, det er Begge Hemmingsen, det er Johnny Hansen, Schönberg, mm. Sønberg, Melvang, Detlefsen, Morten Biskov, Rick P., Jes ja. Torp, Sangele, ja. Jens Madsen, Thomas Knudsen, Jesper Hjort, David Nielsen, Thomas Sørensen. Ja. Det er lige her til OB, Kaiser Slauson. Øh, Tjami teat. er den eneste udlænding, ikke også? Øh, jo, og jeg tror ikke, han var... Jeg nævnte ham her, det gjorde jeg ikke engang. Han er måske jeg. i karantæne til den kamp, det tror jeg. Ja, for han er på holdbillet, jo. Ja. Men, øh, men det er mere for at sige, at der var også en genkendelighed over rigtig lang tid. Præcis. Så du kunne godt have sådan et helt ungdomsliv, ja. hvor dem, du fulgte, det var de samme fem. Altså, ja. det var de fem, samme, altså, i fem år var det de samme 7-8 spillere, ja. der gik igen. Ja, der var ikke det der transfer-cirkulation ja, der. det var ikke kommet sådan op i fart, så Nej. Det, når du så en højre bak, så så du stik ned og går Det var jo altså før den her bossmanddom, som kom i, i 6 97, ja. hvor spillere kunne skifte gratis klub, ja. og derfor var de der samme klub i så lang tid. Ja. Og alle de der, du lige har nævnt, de har jo over 200 kampe for OB, i ja. hvert fald mange af dem. Mange af dem. Og, øh, og så er der jo lige den der bonuseffekt, øh, at som jeg skriver i Miraklet i Madrid-bogen, at, at 9 ud af de 11, der starter inde på B, de er jo født inden for 20 km af Odense. Ja, er, er det også, altså det er og har spillet det er... ungdomsfodbold i Europa. Det er også fuldstændig vanvittigt. Det er vanvittigt. Og det er kun Morten Bisgaard og, øh, og, og Charmy, øh, der ikke, der ikke øh, har spillet ungdomsfodbold i OB i, på det hold der. Ja. Og det, og det, Tror jeg. Det, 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 kan... Øh, det kan noget, og det, det, er, jo sådan, det er jo meget sjovt, og nu er det jo sådan en helt marketingdisciplin, at, at nu ja. de er de lokale og sådan noget, for, for at det kan noget. Men her var det da bare. Ja, altså, og jeg pludselig. tror egentlig også, at vi så spiller mod Carlsen Lausen, jeg tænker også, at det var sikkert også tilfældet lidt for dem. Mm -hmm. en masse unge, der også var lidt lokale. Altså, det er jo bare en udvikling, ja. som det er heller ikke som også er tosset og, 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 Men vi kan jo se, jo, det, imod. det, der det er fra 94, ikke også? Ja. nu kan jeg lige tage det her Slim og Wanderers. Øh, mm. ah, okay, det er så 96, det er kun to år senere, men... Jeg tror ikke, du har... Nej, ah, du har 96 her. Ja, ja, Så, skal vi, så skal jeg lige finde noget, så skal jeg til at grave. Men, men det er jo stadigvæk mange af de samme, øh, bare, bare to år senere. Og, ja. og det vil det jo ikke nødvendigvis være i dag, kan man sige, hvis vi skal grave den der sammenligning. Nej. Nej, det er rigtigt. Ja, det er med Viborg-programmet. Det, er måske lidt... Det er 96 også. det er også 96. Vi, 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 det kan være, vi lige, kan finde det frem på det tidspunkt. En detalje, jeg bare synes... Jeg vil bare Mange af dem der fra 94, de er jo faktisk med til at rykke ned også fire år senere. Det, ja, det er nemlig. Det, ja. det er det samme. og det er derfor, det der chok for, at vi rykker ned. Det, det er jo derfor, den, den, hey, det er jo alle de der, der var gode engang. nej, det var bare fordi, jeg kan, jeg kan ikke rigtig... Jeg, kan ikke rigtig, jeg er ikke færdig med at snakke om, at man må løbe på banen. Nej. <laughs> det er simpelthen for fedt. Altså fordi, jeg, kan, jeg, jeg har bare så mange, der må også være nogle lytter der, til det her, der må, der må sidde nu og, og huske tilbage ja. på, hvor hvor vildt det var. Altså nu skal vi på stadion om et par timer, ikke? Og ja. jeg ved, at min datter, der lige blev konfirmeret i 13-14 års, års alderen, min, min mellemste søn på 10, de har meget den der, det er den der bandeting til ja, sidst. Præcis. altså vi kommer ikke derfra, før de lige får lov. For high five Ja, og det er de så stoppet med en eller anden årsag. Filderne. Ja. Okay. så det, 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 har de sikkert besluttet af ja, corona eller et eller andet, mm. at de bare holder fast i. Det, det var fantastisk, at de i, i en, lang periode startede med helt nede i hjørnefladet, mm gik de igennem ned ved nogle bander, ja. og så tog de den i hele vejen. Hvad det ikke betyder, kan ja. jeg se. Altså min datter, hun blev stå længe, bare for lige at få en high five i tværsgården. Ja, øh, men dengang der, det var så sindssygt. Man stod. Det var nærmest kampens højdepunkt, ja. når der blev fløjtet af, og vi hang jo med benet over, ja. så man var klar. Præcis. Og det der med at komme løbende ind, og så spilte man mod Brøndby, og man mm. kom lige forbi uh, Rumænbakker. Ja, jeg prøver også altså lige at grave frem ned <coughs> i min uh, kampprogramkasse her i min spil, og bare fortælle videre. Fordi det, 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 der var, så var for mig, det var, at, at jeg havde jo den der autografbog, hvor man forsøgte at få en eller anden form for et, et komplet, altså af alle ja. ens helte. Ja. Og jeg glemmer aldrig, at Lars Elstrup, han var, han var sådan noget specielt. Ha, det, han er ja, det er han også stadigvæk. Ja, det må man jo sige. Og jeg husker nemlig, at jeg fik ikke hans autograf, fordi okay. at han bliver skadet. Øh, det der jeg havde besluttet mig for, nu skulle jeg have den. I hans sidste kamp får han en hovedskade, og bliver båret ud på en, øh, en borger okay. Og det, og det, var bare det var simpelthen så skuffende. Og så kan jeg huske at dengang, gang jeg var ude til kampen med FCK, hvor Silkeborg vinder guld. Ja, øh, Præcis kamp. Den har jeg også en anekdote på <laughs> den der. Og der kommer, der kommer vi jo ind Alle løber ind og der debutede debut, de er jo nogle, jeg må sige, det, er lidt et røvhuls de laver på dem. De beder jo for, for det første FCK om at blive på banen til, for, til en, for, en ceremoni. Ja, ja, og så får de guldmedaljerne. Ja. Og så får de guldmedaljerne overragt. Og jeg kan bare huske det der med, at man står der med Michael Miu og de der, og det, jeg kan bare huske, at man står der, og der kommer sådan en lille ræb rundt, og jeg står bare som en lille purk, eller teenage -dreng og kigger på den. Ja. Det er bare sådan en drama, du kom Du kom jo helt ind i, og kunne stå der med Jørgen Uldbjerg, og Michael Miu, og Helt den der. Fuldstændig. Det var fantastisk. Jeg kommer jo faktisk til lige præcis den kamp. Det er det sjovt, det er det, du nævner, fordi jeg står så og er klar, og OB skriver jo til allersidst, ja. til 3-2. Er det Milvang? Nej, det er... Det er sådan en... Det er Sten øh, øh, Pedersen, der scorer til ja, 3-2, tror jeg. Det er sådan jeg. en... Øh, jamen, det er nemlig sådan en halv Lars Brygger, eller... Lars Brygger, ja. Eller, det er rigtigt, eller, Lars Brygger. Milvang scorer til ja. fantastisk mål, til hvor vi kommer foran, ja, og så går vi bagud 2-1, og, ja. og så bliver det 2-2, og så, og så og kommer foran. Ja, det er næsten foran. Næsten men jeg, jeg kan bare huske, at øh, der begynder folk jo også at halvdøbe ind på banen der, fordi de er oppe og kører over det. Mm. Odense jeg synes jo, det er fedt. Ja. Så tror jeg, at kampen er slut, så jeg begynder bare at gå ind på banen med min autografbog. Nå, okay. Og går hen mod, jeg tror, det er Michael Mio. Ja. Og han bliver bare ret, ud med dig, ud med dig. Nå, er det Og så altså, går okay. går grædende tilbage til min far og sådan noget, Nå, fordi... Ja, okay. <laughs> ja, det var da også lidt hårdt. <laughs> <laughs> men, øh, men ja, fantastisk. Og nu fandt jeg bare lige et par programmer mere. Det er altså bare sjovt at sidde og kigge i, men... Ja. Det er det. De bliver ved med de der kopiservice. Ja, den, den fik de ikke lige opdateret. Nej, <laughs> men, men, øh, men det er rigtigt det der med de der high fives. Jeg tror, nu har jeg, vi kan tale om det også, det her med, at, at vores børn også er begyndt på det nu, men, men øh, jeg var ude til en træningskamp, hvor Anders K. Jacobsen var mig op, og det var sådan en vintertræningskamp, jeg tænkte, det sker jeg sgu ikke noget, så jeg sagde til min søn der, du kan da lige hoppe ned og få en high five. Og det fik han så, og det mm. var også bare højdepunktet. Ja. Og i dag, når de er med derude, de er jo kun 5 og 8 mine børn. Ja. Det er altså også, at Katten Victor går rundt. Ja. Han går jo rundt i pausen ja, og laver ja. det der. Det er faktisk det, det, de, er også noget. det, er ja. det de helst øh, vil. Det er det der med at komme tæt på. Øhm. Men jeg hørte lige, jeg så bare sådan på Somi, bare en sjov anekdote. Jeg tror, det var en af neville der fortalte, eller var det en af de der til Dansk TV, hvor de har fortalt, at de havde varmet op, og så var der en fan, der var gået ned, fordi at ham, der solgte kampprogrammer, han var, han var gået forbi med sådan en mm. vogn Ja. og så var han nødt ned i den anden ende så spurgte han og Gary Neville havde blevet spurgt om han ikke lige ville løbe ned og købe kampprogram så det gjorde han altså det var bare en anden tid jo ja, det altså det. den der nærhed det det og jeg, ja, du ved ja, nu er man blevet jo gammel mand, og hører ja, fuldstændig. på kan kan, kan, det, kan det kan de få det nu altså er der er det er det kan man blive lige så forelsket i jeg tror godt, man kan blive lige så forelsket i hele industrien og spille, sidde hjemme og spille FIFA ja. og komme ud og opleve Dortmund, ligesom jeg var nede med min ja. søn her for nylig. Og alle, alle konfirmander får en tur til Anfield, så det er jo sådan et Præcis. turiststed, mere ja. end et fodboldstadion næsten. Ja. Jeg kan bare ikke... Min påstand er, at det er mere flygtigt. Altså, de mm. får det ikke lige så langt ind under huden Nej. nu. Så skal du virkelig have en, en tosset far, det ja. tror jeg, vi kommer nok ind, ind i kategorien af ja, to, Der virkelig driver det. Altså ja. virkelig tvinger dem afsted. Ja, det tror jeg også. Fordi der er så meget, også fordi der er så, der er så meget andet. andet. Ja. Ja. Altså min søn, det er jo også uh, Roblox og ja. Fortnite og Lige Minecraft præcis. og sådan noget. Ja. hvor hvis jeg var, var dreng, da jeg var drengen, så jo jeg kunne lege med Lego, selvfølgelig. Ja. Men, men sådan med. Sådan det der med oplevelser og sådan noget, det, det var jo, øh, og sådan andre verdener, ja. det var jo enten noget inde i min fantasi, eller, eller så var det jo fodbold. Så var fodbold. det ja, ja, præcis. Øh, så det tror jeg er, er svært, men jeg tror at stadigvæk, især dansk fodbold, har stadigvæk en fordel her. Så sent som i går, var jeg jo nede og se træning, og det var mærkeligt, at det var en torsdag formiddag, fandt fandme mange mennesker dernede. Nå, okay. Og også, øh, måske ikke så mange børn, men, øh, men sådan en lørdagstræning der, der kan man jo komme tæt på dem og jeg har også haft min søn med ud i, i sommerferien ja. og fået taget billeder efter en træning af sammen med Baskim og Breum og HC og det er selvfølgelig hans træningsspiller nu for ja, det er de tre det. han fik ja. en og det minder mig bare igen om Larsø og jeg har fortalt en historie tusind gange med at jeg vandt i en konkurrence i uavisen, hvor man kunne få en frokost med sin yndlingsobær. Ja. Det var også en vanvittig præmie. Ja ja ja. Men det var jo så Larsø og så var jeg ja, inde på mål. Det var en inde præmie. Der var at spise frokost på målet med Larsø Høgh. <høgh> og så to andre der også havde vundet, og de havde selvfølgelig også Larsø som vinder, Og ja, ja. som favorit. Ja. Så det var så vi var så tre fans. Men det gjorde det var jo bare det der gjorde alt for mig det der med at at sidde og snakke med Larsø i en halv time. Ja, ja. og der, og, det, og, det, og det det der er sjovt at se. Man kan jo godt se at der er forskel nu. Jeg var nede for, nu sidder jeg og på din lyserøde trøje her, ja. jeg. jeg gav min datter sådan en i søndags, hun havde konfirmation, og Tverskov, vi fik lavet en video, og han var, han var verdensklasse, så vi lavede en lille sjov joke og sådan noget. Ja. Men der sidder, vi sidder, mig og min knægt, hun måtte jo ikke vide det, vi ser træningen, Emil her, vi var nede og ser træning, og sidder, og det var sådan lidt småkedeligt, og det var faktisk lidt for koldt, og han synes, det var lidt kedeligt. Ja. Baskim, old school type, der, ja. han, han er henne... Han. Meget på han, ham. Kan det der. han kan ja. det, og, det var, og han sagde ikke så meget til mig, det var lige sådan et mm. nægt godt smil, men det der med lige til junior der, Præcis. han levede lige op, og så den legenden, det der blev legendarisk, det var, at vi de spillede sådan et intervalspil på den modsatte side af banen et. så vi dribbede lige rundt, og så er der faktisk nogle små øh, bokse derovre, altså trænerbokse, ja. Ja. så satte vi os ind, og det vil sige, at vi sad nærmest med, med fødderne ja. inde på banen, ja. Ja. Og, og så røg bolden jo ud hele tiden, og han var jo simpelthen så træt af at der lå 200 bold og han ikke, kunne ikke sparke en over banden, så han ja. kunne stå og tippe med en fodbold. Præcis. Og så ryger der flere bold ud til ham, og han begynder at løbe og hente dem. Mm. Og, han, øh, og Helve, han opdager det. Ja. Så Helve ham, de får ligesom sådan nogle tak, min ven, og det er ja. fedt, du lige henter den og sådan noget. Og så går jeg bare lige og giver ham sådan en albrys du ved ikke godt, ham der. Ja. Så kunne gamle far skal... lige fortælle. Han har spillet 108 et landskab. han er sindssygt ham der. Ja. Og så, du ved, hjemme i FIFA, og ja. du ved, kunne man finde ham som et ikon og sådan ja. noget. Det kunne man ikke lige, men... men det er også en fejl. Ja, det er også en fejl. <laughs> men, men det der med, øh, det der med at Helve han er ops på det. Man ja, kan godt se præcis. han var fra en generation, fordi der var ikke skide mange af de andre. Ja. Altså der var blæs, der var der var vi var alene på helt anlægget, på alle ja. kunstgræsbaner, der var ikke noget interaktion. Mm. Øh, overhovedet var jeg sådan en ting. Åh, der sidder sådan en lille dreng der, han vi er helt alene. Kunne i, I kunne med et ja. sekunds indsats gøre præcis. gøre det federe. Men der er nemlig nogen, og det og derfor kommer det også op til spillerne og, og klubben skal selvfølgelig øh, klubben skal selvfølgelig, hvad hedder det, sådan noget påvirke det også, men men det er det, der gør en forskel, og jeg, jeg tror også, der er en af vores, jeg ved ikke om jeg må, må sige navn men der er en af vores paneldeltager, der, der også har haft sin dreng med mm, dernede, yeah. som er en kæmpe HC-fan, yeah. men der var også en træning, hvor han, øh, hvor drengen der og giver en tegning til HC, yeah. og HC, yeah. den skal hjem på køleskabet og yeah. giver ham sine handsker og sådan noget, yeah. for HC er også utrolig god til det yeah. der, han, okay. han har faktisk, det er en vanvittig sammenligning. Man har faktisk noget Lars Høgh i sig på det, det, det der, fordi han, ja. han er så meget i øjenhøjde med, ja. med folk, og så sød en dreng. Ja. Måske det er det også derfor, at det ikke er lykkedes helt for ham, øh, som målmand ja, man måske. ikke har, har det der killer-instinkt, men han er så sød og god til det der. Ja. Og vi så jo lige forleden en dag, øh, Votmann øh, lægge det her billede ja, ja, ja. med, med Slottsager-gruppe, der er ude til en konfirmation. Det er bare godt, de gør det der det stadigvæk. Det er fantastisk. Og de skal vide, hvor lidt der skal til. Ja, altså, hvis præcis. man for eksempel vi stod og så træningen, så står de og tager noget vand. Du ved, at de kommer ud til banden. Så der var, der var flere af de der, ja. altså der var mange af dem, som stod, altså nærmest og rørt ved, min, altså ja. min dreng stod og holdt fast ja. i banden, hvor de så lige stod og hvilede sig. Hvis der ja. var lige var en, der havde lavet sådan en festbombe, ja, eller en præcis. high five, ja. der skal ultra lidt til, ja. og basken, det var helt naturligt for ham. Ja. Det var bare sådan præcis. lige råd ham lidt i håret, hvad som min ven? og sådan noget. Ja. Det, det, når nærheden lidt ikke er så naturlig, mm. så skal de prøve at øve sig på, og, altså de skal ja. tænke over det. Præcis. Og der tror jeg også, altså <clears throat> nu når vi snakker, at i dag, så er der så YouTube og de her ting, men det kan de netop også bruge med sådan nogle videohilsner, ja. ja. det er jo så det næstbedste, tænker jeg, at, ja. at man kan lave sådan nogle ting der, og udnytte teknologien til ja. at komme tæt på nogle fans, på den måde. Ja. Øhm. Og, og, og det, der er vigtigt at sige, det, jo, det, det, vil, det vil du også være enig i, der er ingen af os to, der sidder og siger nu, at, der, at det er en kritik, mm. hverken af det hele, eller holdet, eller sådan noget, det er jo bare, det er jo bare en helt naturlig udvikling, der er sket, ja. altså virkelig naturlig, mm. så det, det er bare sådan det, det er jo ikke fordi, at dem, der var i gamle dage, var, øh, du ved, var helte til det her. Det var bare kulturen. Ja. Så når du kom op på holdet, så oplevede du jo, øh, en Michael Hemmingsen eller en, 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 en hård nyser går over til en knægt eller stå ja. og snakke ved banden. Mm. Og så gjorde man det jo selv fem år ja. efter. Men når du, når det lige så stille bliver lidt mere distanceret, lidt mere professionaliseret, ja. så, så, så tager det lidt. Og de laver de der <coughs> øjenes holdting, men der er det også bare vigtigt, at de spiller, der kommer ud, at de så også sådan... Ja går ind i det, og der tror jeg, at der har ja. været nogen, der har stået lidt med hænderne i lommen og ja, sig til at komme Men der er også nogen, der kan det. Ja, jeg kan huske, at jeg kørte, fordi jeg, har boet i Sverige i tre år, og kan snakke flydende svensk, så jeg havde Bjørn Rundstrøm, hvad var det, den hed? til Assens, fordi nu ja. var jeg jo selv fra Assens. Havde ham i bilen for Odense og frem og tilbage, og det var bare sådan lidt. Han ja. kunne lige godt have være, og han, det gad han ikke jo. Ja. Og det, var, Ej. det smertede mig helt vildt, ja, jeg kunne ikke det, der, hvor en Nej. halv ung knæk ja. så ham ud, men det havde jeg jo lyst til, sådan lidt, kom nu mand. Ja. Hvor, hvor, jeg til gengæld en gang mm. har været nede med Morten Bisgaard og, ah, han må fantastisk. og en eller anden anden i, i Hårby, hvor det var helt suverænt, ja. øh, hvor de bare var på og sådan noget. Ja, det er fedt. Så det kommer også ned til spillerne, selvfølgelig. Ja. Øh, men noget af det, jeg egentlig også lige <coughs> tænkte, vi lige skulle vinde mig, så er det mm. måske, det, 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 går over. Nu har vi været så glade i 35 minutter nu, Peter, men det der det med, Nå. at... Det, ja. det er jo også en, en, en basilie, vi blev inficeret med der her ja. i slut 80'erne og starten af 90'erne, fordi man jo ikke kan lægge det væk, selvom det begynder at gå dårligt, Nej. som det er, der var en nedrykning, og der, nu har det været nummer 8 i, i 12 år i træk. Ja, ja. <laughs> Æ, Sikker. og når vi så lægger alt det her, vi har talt om så mange gange i programmet, med, med, med alle de her penge og ja, ja. Ø, fodboldens mekanismer fodboldens så osv., men vi kommer jo... Så, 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 så hvordan, hvad er det betydet for dig, at OB så har været ja. sådan en fast følgesvend på godt og ondt i de her mange år? Ja, tror, Efter barndommens forelskelse? Ja, jeg tror, jeg har sagt det før, men det, det der sker, da jeg bliver, og det, det er jo bare, det, det, vi taler tit om det, fordi vi er helt tilfældigvis er nogen, der har været ansat i OB, så bliver det lidt en historie hver gang. Så det kunne være bedre at spørge en, en eller, eller Meierhofer, eller nogen, nej, Maja er også dårlig, nogen, der ikke lige har været faglige. Ja. Fordi det bliver faktisk et totalt skældsættende for mig, mm. at jeg bliver ansat. For jeg kan huske, at jeg bor i Viborg, og det ikke lov sammen med konen, for hun skulle prøve at blive ved både på en gård, hvor man gris. Okay. Og jeg var i en børnehave, og havde OB, ej, jeg kan huske jeg havde OB-tøj på hver dag som ung pædagogmælper, og jeg er med i kampprogrammet, op for den der børnehave med en masse unger, og står og holder en ob <laughs> og udtaler, alt muligt jeg har. Ja. Hvor det er sådan, jeg følte det jo. Altså, jeg følte det så inderligt, det mm. der. Og havde, der havde de været nede, og var på vej op, øh, da vi bor i Viborg, det er den der 98. sæson. <coughs> Men, så lander jeg ned i OB, og der kommer man bare ind, det... det og det er bare min historie. Det er Så røg der altså noget glans af det. Det gjorde der bare. Og man, så kom jeg fra OB til DBU, og så var det lige pludselig ja. David Beckham man mødte nede i spillertunnelen, og man ja. fik lov at møde Cristiano Ronaldo, interviewe ham og sådan noget. Så der, for mig, ble, det, det skadede mig faktisk lidt. Ja. Øhm, så, så ja, der, og så var der jo den der, så kunne man jo... Øh, så var der sådan lidt... Der var også noget frustration, så blev jeg også, øh, blev også lidt skuffet over OB indenfra. Ja. Der var sådan der var noget uordentlighed i noget af det. Ja. Noget af det var super fedt. Øh, Troels var elsket af Claus Rasmussen dengang. Kim var fantastisk. Men der var også bare sådan måden man nogle gange behandlede fans på, og du ved ikke, fans, fans, mm. altså de syngende, ja. var lidt sådan, over oh, det er de der tosser nede på Indrebyen hvor jeg, jeg, kom jo derfra, mm. og var blevet ansat, så de har også lidt fået uh, inception af, ja, en, af, en, superfan, der lidt var sådan lidt, nu skal jeg altså tale ordentligt om mm. mit folk. Ja, og der, der var sådan lidt en, og det tror jeg at mange klubber oplevede den periode, Øh, Brøndby var nok dem, der var bedst til lige, og du ved, lidt sådan gå og i talsætte ja. som noget godt, ja, men der var rigtig mange klubber, der var sådan lidt, og oh, var i støjer, og ja. oh, var, og ja, var jeg der sig. meget oprydning Desværligt. efter jer. Ja. ja, præcis. Øhm, ja. ja. så jeg fik sådan lidt en, så det blev sådan lidt skizofren for mig, ja. for den der blinde kærlighed mm. til at komme på indersiden af det, og så sådan lidt tabglansen, sådan lidt, hvor ja. jeg, ja. okay, de har set tusind øh, fodboldspillere nøgne nu, ved at stå i et omklædningsrum, ja. øh, ja. og interview alle dem, men Også fordi, igen, nu sidder jeg og kigger på Testimonial. Der Lars var jeg jo ansat Høgh. med ja. Lars Høgh, og jeg ender med at lave interviews med dem alle sammen. Ja. Så, siger, så du kan næsten ikke finde nogen... Nej, Elke <laughs> og smigel, og ja. Og de var skide søde, fordi Lars han sagde, at han ja. kommer ham nogen af forberedt ham, jeg lige så, ja. så jeg havde et langt interview med Peter Smigel, Så der, du ved, det var, jeg fik lige vinket alt det vilde af. Ja, præcis. Og så var det sådan... Ja, så, så der er kommet en distance fra mig, mm. og det, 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 den bliver jeg nødt til at faktor ind, for så sidder ja. jeg jo og lyver og siger at det ja. er det samme. Og ja. det er det bare ikke. Det er det ikke, Men det er, der er ja. jo et eller andet det der med, at når man møder sin helte, at så kan glansen ryge af. Jeg kan huske øh, en af mine gode bekendte, eller venner, vil jeg sige, Kian Fonuti, ham her, ja. reporteren fra TV, ja. øh, som jeg har været over... Han boede i Liverpool i en lang periode, var korrespondent for sexeren, og jeg var over at besøge ham, og vi, vi kom hinanden ret, ret nær, øh, og han øh, var så reporter på på da det havde landsholdet, og de skal møde USA i en træningskamp. Og USA er trænet Jürgen Klinsmann. Og okay. Kian er kæmpe Jürgen Klinsmann fan. Han er, han har det med Klinsmann ja. som vi har det med Lars Høje tror okay. jeg. Altså sådan det er næsten det niveau. Okay. Sådan en virkelig øh, kæmpe fan. Hvad er historien bag er det? Er det bare øh, klub eller Det er helt det, er hele, det er hele skørt. Det, det er sådan noget øh, VM i 90 eller 94 hvor Tyskland <laughs> laver sådan en tosset musikvideo hvor Klinsmann han bare fyrer den af. Nå okay. Æh, og, og så var han jo sådan flere ja, ja, spillere, det var, der var... Mega var fed. Ja, præcis. Æh, men ham var han vil med, og får så lavet et interview-aftale med Klinsmann. Og sådan lidt ekstraordinært, fordi han, han laver ikke rigtig solo-interviews med danske TV tv's. Oh, ja. Men det får han så ligesom øh, kørt igennem, og så bliver han bare så skuffet, fordi Klinsmann jo bare var øh, kedelig og professionel, og ventede på, hvornår er vi er færdige med det her. Oh. Og Kieran kommer faktisk og vil fortælle ham historien om, at ja, ja. han selv er gigantfan. Ja, så er der og... slet ikke rigtig plads til det. sådan Nej, noget, på en pr eller præcis. Nej. Og så der, det slukkede. det, snukkede, eller ja, jeg, jeg, jeg oplevede ham faktisk fortælle det til sådan et foredrag for nogle journalistelever, hvor Kieran faktisk sådan bliver... Øh, bliver rørt. Bliver rørt af det, eller sådan ja. ked af det, ja. om at tænke tilbage på det, fordi det der med, at, at, øh, at der var en der var noget, der slukkede i ham der, at øh, en havde set op he til hele sit liv, så viste sig måske ikke at være så fed, ja. som han øh, har gået og bidt sig ind. Det. Og det er jo lidt det, er lidt det, du fortæller her med, at, at når, man, når man udefra, der forguder man sådan nogle fodboldhold der, når man så kommer ind og ser det indenfra, ja. så finder man ud af, at de er nogle mennesker, ligesom os andre, som er også er nogle røvhuller, mm. ligesom os andre, ja, ja, ja. Og, og de der ting, der foregår bag, bag kulisserne. Det, det er virkelig en fed historie. Det, for, mm. det, er godt, det er godt, du lige kobler den, fordi det er jo det er jo det der maskefald eller ja. den der den der og det, det er jo det jeg har savnet det har, savner jeg tit mm. den der umiddelbare forelskelse, det der ja. med at man lidt betingelsesløst ja. idoliserer noget Præcis. og det har jeg jo tabt det, det er jo også når jeg så ser nogen der er ja, ja, ja. god til holger rune så ja. tænker jeg sådan at okay altså jeg kan ikke rigtig investere men det er også nej, fordi man ved undskyld men jeg er men det er også fordi man også ved jo jamen han er god fordi han har øh, at han så har trænet 20.000 timer mm. eller ja. sådan man ved at det er så øh, målrettet det er så i dag er det så planlagt og ja, tilrettelagt, det sådan, ja. at de der ting der sker ja. ja der er sådan noget romantik du ved Lars ja. Sødahl mm. han har også trænet meget men ja. det virker også som de timer lidt ved siden af, ja, af. Ja, fade nogle sådan. <laughs> ja. det virker sådan lidt med det som designerbabyer lige nu mm. altså men ja men det er rigtig der er, der er den der øh, hvor man kommer tæt på jeg havde ja. også øh, det med, da med landede i DBU, der var det også, der mødte man også, også øh, laverne og sådan noget. Det var da fint nok, Morten Olsen havde man lige pludselig som kollega ja. ku, skulle ringe til ham og sådan noget. Øh, det, det, det. Og så var der samtidig så var der jo bare solstråler. Og det, er jo, det er jo, og det er jo nogle sjove typer, man så får gode forhold til. For mig var det Martin Borger, ja. øh, som jeg ender med at køre tog med helt meget. Det var Søren Bav. Okay. Øh, som øh, på første træningslejr, der ligger jeg jo alene, lidt nervøs. Jeg tror, vi i Italien på træningslejr, hvor jeg bare altså, jeg lyder så fancy. Jeg skulle bare opdatere hjemmesiden jo, og så havde jeg fået en flybillet yes. sammen med de andre. Men det var jo gigantisk for mig okay. at være der. Og ligger lidt på værelset, når nu skal vi snart til første træning. Og så kommer han ind, for han gider ikke rigtig de andre på holdet. Og så ligger han sig, øh, der var sådan to senge på hvert værelse. Så lå han bare på mit værelse, mens jeg sad og arbejdede. Og, ja. og det, jeg synes jo, han var... Du ved, 100 år gammel og et kæmpe legende, jeg tror nærmest er ældre end sådan Berg. Det, ja. det er i hvert fald det omkring. Ja. Han havde bare brug for en, en at snakke med, som var for den virkelige verden. Ja, ja og fordi ja. han også selv jo kom fra <laughs> Landmand. uddannelse ja. og Fjora og Dalum og sådan noget. Og det, ja. det var en af mine første snakke med ham, hvor han jo siger, at jeg skulle ikke dem, jeg gider. Og det var jo det, har man jo hør, efterfølgende ja. hørt, ja, ja, hvor var hans motivation og sådan noget. Han var jo en sindssygt dygtig spiller. Ja. Men, men, men ham, det, nu har jeg været ude på skole nu arbejder han med, han arbejder med alt muligt, men nu har han været rundt og sætte glas op som ja. klarmester. Ja. Og det der med, at man så snakker med ham, og han bare er pissefed, og ja. nede på jorden, og, og det er samme, man har lidt med Chris Sørensen, Præcis. og der er bare nogle, nogle spillere, man, hvor det er sådan lidt overraskende, så er det dem, man kommer tæt på. Jeg så ja. sad også og snakket med Andrew Tempo, vi ja. har jo, det, har jo været, det var jo min personlige, og sangen selvfølgelig, men min Tempo var, han var sådan lidt, lidt stille i uh, truppen, mm. så han sad altid for sig selv i, på alle turene uh, okay. hjem. Uh, og jeg sad, man måtte ikke gå ned i bussen, når man var med som uh, på holdet, der var sådan plads, og man jeg sad helt fremme, lige bagved Svend og eller Bendix. <laughs> ja. og, men så når jeg kiggede ned igennem bussen nogle gange, så sad jeg tempo altid sådan og nikkede, ikke vi kom ned, og så kom ja. jeg ned til ham og så fik vi sådan hakket os igennem noget med ja. øh, noget Jehovas vidner og at være kristen og og sambe og være lidt ja. alene i, ja. og du ved, hvordan det gik og kampen og sådan noget. Og det er bare sådan noget, men det, det gør jo så, altså så ham har jeg jo sådan, jeg skriver også med ham på Facebook ja. stadigvæk, ja. hvordan det går dernede. Og ja. det er jo sådan, så bliver det sådan mere en mennesketing. Ja, præcis. Øh, men, jeg kan ja. Godt, ja, men jeg kan godt genkende de der ting, du også siger med også Nu har jeg også været journalist i, i 10-15 år og siden, og har jeg også dækket OBI sådan som... Som neutral reporter fra, ja. fra Tipsbladet og Jyllandsposten og sådan nogle ting, hvor jeg også sådan, jeg er blevet trænet i ikke at være fan. Ja. Så, og jeg, så jeg savner, og det er så kommet mere og mere igen, så nu flere mm. år vi har vi lavet stemmerfordelen, men, men jeg har jo savnet den der pokalfinalfølelse, som vi fik sidste sommer, hvor der virkelig ja. er naver på. Ja. og derind, Jeg var rekriteret, men jeg endte jo med at sætte mig, jeg også købt jeg endte med at sætte mig over på, på tribunen. Ja. Ja. Øh, ja, for at kunne være en del af det. For at kunne, kunne det. være en del af det og kunne ja. råbe, når, når H&C lavede en redning og sådan noget. Ja. Øh, fordi det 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 er nok det jeg savner allermest det er den der øh, jeg kunne øh, kunne skabe sig lidt på tribunen når det ja. når det har øh, når det går amok og sådan noget, øh, fordi jeg tror også at jeg har jo ligesom øh, jeg har ikke på samme måde sådan oplevet så, så mange af de der sådan lidt halvdårlige ting som du har indenfra og og, og er heller ikke, og, og måske bedre til at lukke øjnene for alt det der, der er irriterende ved fodbold. Så, <laughs> ja. så jeg er jo stadig meget fascineret af spillet, og også af OB og af klubben og sådan noget. Men, men, men den, det er sådan en barnlig begejstring, men det er nok også noget med alder at gøre. Det men, det men, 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 men ja, det er jo interessant, synes jeg. Og og så sidder vi jo bare stadigvæk efter de her år, og selvom det, de bliver nummer 8, og, og begynder at give det videre til vores øh, børn og så videre. Ja. Og du, det... du har ikke tænkt det der med, at... Øh, at vi har jo haft nogle udsendelser hvor folk har har skrevet at, at kan jeg overhovedet lige fodbold og sådan noget men, mm. men har du tænkt har du tænkt det i forhold til sådan at, at nu dine børn vil også gå ind i det her <tøk> men det er fordi at det er sådan en misforståelse jeg synes at nogen har når når vi har jo lavet den fredede podcast for ja. flere år siden ja. og sådan noget ikke fordi at man ikke fordi at det er en nydelse, mm. men jeg synes at i den grad smerten hører sig til ja så det er jo slet ikke sådan en, en skilsmisse. Jo, en skilsmisse for mig og fodbold er den der øh Superliga. Ja, overtagelse af suspekte ejere, at vi bliver, du ved, at trøjerne skal koste 1500 eller mm. at, at du ved, alt som bliver dyrere eller mm. at spillerne skal tjene, at alle spillerne er sådan noget tjener det 20 en stand statsminister mm. i Superligaen. Altså hvis den udvikling ligesom som og vi fik spekulative ejere over det hele og og man havde sådan, nærmest en sådan matchfixing-mistanke i nogle af kampene og sådan noget, hvor jeg, hvis, det, hvis det sådan den forråelse, der har været, ja. hvis den bliver meget værre, så vil jeg blive ægte sur og, og, og slå op med fodbold. Men ellers så for mig, at når, hvis jeg i aften ser, at OB spiller pisse dårligt, eller hvis vi næste år, som jeg jo nogle dage kan frygte, får det svært, så kan jeg hisse mig op, jeg kan sidde og skille ud en podcast. Og hvad er det? Han har gang i Andreas Alm, og nu har han været her i ja. nu er det hans tredje sæson. Så er det jo så er det jo ikke fordi, at jeg er ved at slå op med med OB. Så er det jo fordi det betyder noget. Ja. Så hvis mm. jeg det er jo det, det er jo det der er min udfordring, hvis man kun klapper hele tiden, ja. så så kan, jeg, så kan jeg ikke så kan jeg ikke mærke fodbold. Jeg bliver nødt til at være investeret i det. Jeg bliver nødt til fordi det, det den, min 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 drøm om at OB er gode, der sætter jeg mig selv op til at fejle, altså jeg sætter mig mm. selv op til en masse smerte, skuffelse, ja. masse skuffelse og frustration og længsel og sådan noget. og hvis oh, hvis fodbold ikke har det øh, så synes jeg så bliver det tomt på en eller anden måde. Det, sådan har det også, at det, det er jo bedre at. det er stadig ikke bedre at føle negative følelser end ikke at føle. Altså, ja, har noget. Ja. Og det er jo det er øh, klisefyldt sammenligning, men det er jo det er jo ligesom et ægteskab, det her med at der kan jo også være nogle skænderier yeah. og nogle konflikter og øh, hey, du har taget på eller du har ja, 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 ikke øh, taget opvasken i lang tid ja. eller ja, ja. alle de der ting der og hvorfor har du det der job hvor du arbejder for meget. Ja. Alle de der ting, det er jo også så bliver man jo også vred på hinanden eller man har nogle diskussioner og men, øh, men man går jo ikke fra hinanden fordi man øh, for, fordi man har de diskussioner der. Nej, nej. Det er jo først hvis det hvis det er en, flere Toneri, ja. <laughs> eller ejerskaber. Altså, at, at det kan gå rigtig galt. Det, altså, for mig er det, bas det helt grundlæggende i fodbold, det at følge en klub som OB, det handler altså også om, at man diskuterer det. Præcis. Og hvis vi, hvis man skal diskutere noget, ligesom jeg synes også, der har været en god balance i podcasten her, det hvis man skal kunne diskutere noget, så skal man jo kunne diskutere det i, i at når vi snakker om nuancer, så er det jo mm. nuancer fra sort til hvid. Ja. Så det vil sige, at når vi er gode i en periode, så dyrker vi det, og vi er glade og sådan noget, men vi er også lidt, åh, kunne vi blive bedre? Mm -hmm. Og når vi er dårlige med det, så er sådan, at vi håber, at vi bliver bedre, men for fanden, hvad sker der? og bu, ja. og øh, Hvorfor har de også købt dårligt ind? Og skal vi have en ny sportsdirektør? Hvor god er Michael Hemmingsen og ham Jesper Hansen? Og mm. hvad med Thorborg? Ja. Det, det er jo de der øh, diskussioner, jeg synes, der er sjove. Og det er også, nej, det, min pointe var faktisk også det nærmeste dyriske. Altså det der med, det kan jeg jo sige, at der, der er der jo mange, der dyrker. Jeg råber altså ikke i en hel uge, men i aften, jeg har noget med dommer Ik Ikke at de dømmer dårligt, men jeg har noget med, at i Superligaen, der er kampene så langsomme. Mm, og ja. den måde, dansk fodbold, fodbold, de danske dommere bliver uddannet i DBU det. på, det er, det er den der skolemesterfasong. Mm. De kan godt finde på at være meget, meget langsom og ja, De stopper alle ja. Inden de bliver taget, stopper hjørnespakkene. I må ikke, lige I må ikke Når kigge. bolden kommer ind, må du som forsvarsspiller ikke gribe bolden. Mm. Det må være sådan noget, han siger. Hvorfor <laughs> Hvorfor, og det, kan jeg, det, det, det er jo bare også en hjerneskade. Det kan jeg hisse mig op over hver gang. Så på et eller andet tidspunkt, efter 70 minutter, så kan jeg godt råbe meget, meget højt. Sådan lidt. <laughs> tak, dommer, fordi ja. at du sætter farten ned i den her dødssyge 0-0 mellem ja. OB og Viborg. Kun ja. Kunne vi komme videre med dit... Dan kan skal lige lidt børnene over og sige til en spiller, ja. du det er det der frispark, du lavede før, du må ikke gøre ja. det igen, for så får du et gul kort. Ja, og den der klassisk, hvor han krydser armene <laughs> ja. og slår ud. Nu ja. må du ikke mere sådan jeg kan blive sindssyg. Og det er jo bare for at sige, det, jeg råber ikke, når jeg er i biografen, eller okay. ude i en restaurant, eller sådan noget, eller nogen steder, men til fodbold. Mm. Det der, også når man ser gamle sådan, ja. øh, fever pitch, og sådan de gamle ja. engelske, det der med, at du, du lidt tager hovedet. Øh, og man råber et eller andet tosse efter en modstander, der provokerer, eller et eller andet, eller, eller går helt amok, og bare ja. råber... Du ved, sådan, folk kan eller du ved, at, ja, ja, at, at det er det der vildskab. Ja. Og for at jeg kan gøre det, så bliver jeg nødt til at kunne være ægte investeret i det. Præcis. Altså, så kan jeg ikke bare være det som sådan en, øh, altså en positiv klap ja. Jeg bliver nødt til at kunne være i mm, alle følelserne. Ja. Ja. <coughs> Men det, og det er også derfor, det, er altså, det kan være, at vi kommer til det lige om lidt, når vi skal lige tage en runde på Superliga-superdagen nu. Men det er også derfor, det er så altså vigtigt, når vi nu i andre programmer har talt om det her med økonomien bestemmer meget, jeg snakkede netop med min ven Sebastian der om det tidligere, hvor, hvor jeg sagde, at vi skulle snakke om det her i dag, og mm. hvor han sagde, at det, han er selvfølgelig også vred på, øh, på saudiarabiske ejer osv., men det, han, det, der kan det for, for ham, det mm. er, at hvis, øh, hvis det samme hold vinder 10-årige 10 ja. træk i Danmark, ja. Ja. som ja. vi har set i Tyskland og Italien og sådan noget, ja. øh, og det er, er så vigtigt, at det er uforudsigeligt, ja. synes jeg. Ja. Og nu har vi faktisk haft øh, tre mestre. I forskellige mestre i træk i Danmark øh, i Midtjylland FCK og Brøndby. Ja. Øh, og øh, så kan det jo være at Nordsjælland vinder i år, så er det fire år i træk. Ja. Det er bare vigtigt at at øh, det er så ikke OB, men at, der, at alle klubber kan drømme ja. øh, på et eller andet niveau. Ja. Om det så er en drøm om en en, en tredje plads ja. som Lyngby og ja. og Randers og Sønderjyskere, hvad de har ja. haft eller hvad det nu er. Men det er bare så vigtigt at øh, at ja, det ikke er klappet af på forhånd, på ja. grund af økonomi, eller hvad, det, ja. vi nu skal sige, eller matchfixing. Eller match ja det er, og nu har jeg jo set, der var i Hvide var der lige ja. kæmpe skandal. Men nej, for du, jeg er jo helt enig, og du, jeg, er næsten til at, bøjle til at sige, nu er jeg jo Arsenal-fan ved siden af, i fritiden, skulle jeg ja. sige, <laughs> ud over <af> OB. <laughs> Æ, ø, ja. og bare, bare det, at Arsenal har haft et reelt mm. run, som jeg jo kalder det på ja. dansk ja, mod et mesterskab, og Nordsjælland i år, jamen, så, er der, så, er vi, så er vi ikke helt fortabte. Mm. Men man kan kigge... Ja, jeg ved ikke, ja, det må folk jo... Jeg er ikke, så, jeg er ikke historiker, men Atletico Madrid må være den mm. sidste spanske mester, ja. der har brudt den der ja, du, altså, du, ja, ja, præcis. Og så har du hele det skotske, der er noget mm. lort. Og jeg tænker også, at Manchester City i lang tid mm. ja. bliver et eller to, og nu kommer Red, Red Bull, Red Bull nede i Østrig. Ja. Salzburg har jo også... De vinder. Taget mange, mange titler. Ja, Og Bayern i år, desværre, øh, kan Dortmund ikke lige klemme sig ind. Mm. For, altså, formodentlig bliver det jo sådan. Ja. Og det, det er rigtigt. Og så havde man jo også øh, noget italiensk dominans. Men, men ja. Ja, det er jeg enig med, med Sebastian i, at det, det er forudsigeligheden. Og og jeg tror også, jeg kan jo høre, at der er jo nogle FIFA-kongresser i gang med, hvor man endelig vil prøve at være voksende og eje fodbold lidt mere, som man kan det. Det gode og dårlige med NFL, eller de amerikanske strukturer, det er jo, mm. at der er nogle hårde organisationer, der ejer det virkelig, mm. som hver eneste år går ind og du regulerer, regulerer. De, de kapitaliserer også, det. de får ja, ja. pin også flere penge ud af det, men de, de er faktisk meget meget øh, på helt nede i reglerne på sporten, hvordan bliver det mere servenligt? hvordan ja. gør vi det ordentligt, noget af det er så også, hvordan får flere annoncer ind i noget af det, okay. men, og det er den dårlige ting, men, men de er jo meget ops på, at det ikke må skævvrides ja. Og der har UEFA bare sådan prøvet, hvis jeg kan få en villa i Qatar på øh, højt op i en, så holder vi sgu ja, ikke det møde der. Præcis, Æh, ja. Og det er jo især FIFA, der har, har lagt sig helt ned. Men det er nemlig det, altså jeg var kæmpe Bundesliga mand I, altså min far og jeg er derfor vendte tilbage hvor vi startede. Vi havde også ture til Hamborg ja, og, og, og sådan nogle ja. ting og jeg har set jeg tror jeg har været på 10 Bundesliga stadierne og sådan ja, det noget. Ja. Men det er helt det, det er faktisk snukket for mig selvom jeg stadig et eller andet sted holder lidt med Dortmund i fritiden ja. så <laughs> du siger. Men øh, men nu har Bayern vundet 10 år i træk. Jeg synes ikke det er spændende overhovedet. Nej. nej. nej jeg var nej det er rigtigt. Så bliver det nemlig sådan jeg vil gerne på Westfalen igen, men så bliver det en turistting ja. for at opleve stemningen, fordi jeg ved jo godt, at Dortmund. Jo, nu er det tæt i år, men altså det. Det vi var der nede der. Det var jeg fik jo. Jeg var nede med min knægt for tre uger siden mm. tror jeg. Og det var den den lørdag hvor Dortmund, der Bayern taber kl. Mm. 15.30 ude mod Mainz. Og det vil sige, at så spiller de mod Frankfurt ja. øh, kl. 6, halv, 6, og stykker, Og vinder og 0 ja. Og det var sådan at der kunne og vi stod på den gule væg med og knægten og. Og, der, det, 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 er faktisk, og tak til Andreas Majo for at der hjælp med billetter og sådan noget, det, det, var, det, det er faktisk blevet, det, det, og det er ikke for sjovt, det var faktisk en genfødsel for mig, ja. fordi jeg stod midt inde i det der, og vi var, startede, vi var der jo halvanden døgn og sådan mm. noget, og var, stod længe og ventede på, at kampen gik i gang, blev fuldstændig mast ind i det der gule væg, ja. med ham, mig og min lille ja. 10-årige dreng der, men var jo den venligste stemning, og så var der den der, det der vilde energi, mm. den der drøm om endelig, og øh, jeg er ikke sådan en sindssyg ekspert i tysk, men jeg kunne godt fornemme, at de var glade jo, ja. og, og, og sagde lidt om, at de lå nummer et og sådan noget. Ja, kan godt mærke for gulderne, det, det, ja. det var dejligt jo. Godt mærke, det var dejligt jo. Men den der, den der øh, jeg, blev, jeg blev simpelthen lykkelig. Altså ja. vi endte jo med at stå og kunne de der sange og hoppe ja, og synge med. Cool. Og min lille, jeg har jo video min dreng, der står og synger på tysk med en et stor tysk dag, altså en gammel tysk dame, hvor han står arm i arm, ligesom en gang Odense, ja, altid udse, oh, Og han får et stort Dortmund-flag til sidst, for at stå flag med sådan et Westfalen flag der var en, der havde ja, lavet. Sådan. Og vi blev den der, øh, og han var helt høj, han sagde, far, det var den bedste dag i mit liv. Okay. Så jeg, han, jeg gik derfra. Ej, og jeg var bare sådan, jeg, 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 det det jeg, jeg ja. blev helt rørt, ja. fordi det var... Og det var sådan lidt, det, det er sgu det, det kan. Ja, altså. præcis. Og så, ja, så gik der en rundt, så kunne de ikke finde ud af at slå et eller andet ja. hold på udvejen. Ja, ja. ja, det det nu, no nu vinder de ikke alligevel. Ja. Men, men den der drøm, tænk sig, hvis, man, hvis min knæk, nu kommer han igen i aften, Emil der, mm. hvis han kunne opleve, at vi var Nordsjælland i ja. den her sæson, så tror jeg, så vil meget af mit, det der, som du selv siger, kan man lukke øjnene for mm. noget af det. Ja nu når det er så kedeligt det hele, og vi bliver nummer 8, så kan man jo også få øje på lortet. Ja, præcis. Hvis vi var i gang med, med et godt... Øh, jeg havde aske, vundet pokal, pokal, Eller? pokale ja, pokal ja. Med et godt Aske adelgaard ja, ja, du ved ja, med nogle ja. OB'er og, og sådan. Hvis vi var i gang med nu at kæmpe om medalje, jamen, altså, jeg vil og føle, solskin, jeg vil ja. føle, der var solskin overalt. Ja, jo. Og øh, min knæk, vi vil se alle kampe, vi vil være til sted til alle udkamp. Ja. Øh, altså, det har også noget at gøre med, at det er sump. Ja, det er jo ligge. det, det er jo ja. blevet den der lidt... Øh, man kan ikke genkende det på en eller anden måde, og det er blevet, og man kan sige, pointen med for mig har jo været, og det er jo, er jo også en ja, eller i hvert fald en tidsskade, det er jo, at vi kan vinde alt muligt. Mm. Vi kan vinde mesterskaber, vi kan vinde øh, pokaltitler, vi kan spille Europa, og vi er slet ikke dårlige, når vi møder, uanset hvem, kan vi slå mm, dem. Præcis. Det er jo min virkelighed. Ja. Og lige nu er vi øh, typisk ikke ret gode mod nogen. Altså, det er typisk, at vi også dårlige i ja. Silkeborg, vi er også sådan, ja. lidt dårlige, når vi vinder hjemme mod nogle hold. Ja. Det er aldrig sådan, hvor man bare siger, okay, OB, I river bare nogle hold over. Nej. Det var jo det, jeg så, da jeg var ja. ung. Det, det, altså, så tabte man lidt kæben, ja. når man kom på stadion, sådan lidt. Men altså... Ja, det er det er bare for, ja men, men prøv at høre, det, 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 som jeg lige og det jeg mener jeg honestly, hvis, øhm, hvis vi af en eller anden årsag var i sådan et medaljerun, mm. jamen så, øh, så står dem, der så er 8, 9, 10, 14 år, de taber jo kæben, ja, altså i min tid nu. Ja. Hvis du står ude på staten og ser ham spille tæt på, så ja. tænker du, det er løgn. Ja. Altså, og du vil da prøve noget af det, der han gør, og, og tonke jeres øh, saksesparksmål og sådan noget, det er jo sådan noget. Ja, så det er fordi, vi har set noget vildere faktisk. Ja, det, er det. At, at vi det. Ja, det tror jeg. Altså, ja. vi er blevet ældre og sådan noget. Så det, jeg tror, og det ved jeg ikke, om jeg skal være en af vores slutpunkter i det her segment, ja. men jo. jeg er egentlig ikke jeg er, ikke, jeg er ikke... jeg er faktisk ikke... Jeg er pessimistisk på min egne vegne, mm -hmm. følelsesmæssigt, hvordan... Jeg bliver også bare ældre, og kan, bliver, det, bliver det det samme? Det gør det nok ikke. Men jeg tror, dem, der er derude nu, jeg tror, de får et mere flygtigt forhold til OB, Lidt mere on-off, men jeg tror, at der er mange, der kan få... Øh, og det, jeg tror, det der er mange, der kan få... Øh, lykkefølelsen, euforien, forelskelsen mm. i OB. Øhm, men det vil nok være meget præget af lidt i perioder. Lige nu er det blevet sådan en ungdomstribune, hvor der er lidt en ungdomsfest. Det er nok lidt i bølger, men hvis vi kan få sådan nogle pokalfinaleoplevelser, det kan, det, kan give sådan et, det kan give noget hjertestarter til det der bankende hjerte der for OB. Det, og, det vil, og det prøver, jeg, at vi kan skrue tiden 150 år sammen, frem, så vil det være det samme. Mm. Fordi det kan fodbold som grundessens. Mm. Og har du en god taktik, som OB skal følge i morgen? Ja, vi skal frem og spille vores øh, normale spil. Det vi plejer at spille, pressfodbold hele tiden, og passe på at følge ned bagved. <laughs> hvem er der det, er en OB-fan i, i, i TV-studiet. TV2 Fyn laver sådan en optakt til OB i Real Madrid, ja. hvor de melvanger i karantæne sammen med... Ja, jeg kan ikke lige huske, hvem, men... det eller også det før, Slauta, men de har lavet sådan et helt studie med publikum på, og skal lave ja, op en halv times optag til kampen. Så er det de der tyske format. Ja, ja, præcis. Og så er de så hen og spørger en af de der fans der. Ja. Det, der, det der forvirrer mig, hver gang du spiller den der, mm det er, at han har, han har no nogle af de samme måder at snakke på som Parsom. Og jeg sidder, jeg sidder sammen med Parsom. Han har den samme dialekt i fra den samme flække uden for Odense, tror jeg. Det er lidt sjovt. Du har også den, den irriterer mig hver gang. Ham det, der, der mod AGF, han ikke, ikke kan ikke lide. Det er Kasper Dahlgas. Det er Kasper Dahlgas. Det er derfor, han er, han er jo... I, han tager er han nemlig jysk jo, eller sådan Ja, og han er jo ikke en... Han, for, mig, træ. for mig er han jo en gigantisk legende, fordi han var sindssyg i den sæson. Han ja. alle de mål. Full men fint. han er jo ikke en, man har et billede af. Det, jeg tror faktisk, det er den der, der er en forside hen i studiet fra, fra maj 2002. OB vinder 5-0 over AGF, jeg, det må det være for det. og Dalgas han har skåret hat Men de, de gør de to gange i den her sæson, der vinder de øh, 5-0 over AGF. Der og han skåret hat begge gange. Ja, altså der, hvis der er nogen, der lytter, der er jo nogen, der lytter til det hvis der er nogen af dine venner i TV-branchen, der lytter til det her, hvis de kan smule båndene ud fra Viasats lokaler fra den sæson, fordi det ligger ikke noget. Du kan ikke se nej, nej. Dalgas. Han scorer, øh, han scorer... Sådan, sådan et loppemål loppe fra ja. midten, og Jeg jamen, synes, han var fuldstændig hvis, vanvittig. Hvis du siger, at der er 15 mål den sæson, der skulle kores, og du måtte vælge blandt alle mål, så har han otte mål med på listen over bedste mål i sæsonen. Og han scorer ja. også et, øh, et sindssygt mål i pokalen. Ja. mod, øh, jeg tror det er OB, vi står på straffe, hvor han udligner. Ja. Det er nok, det er faktisk et af de bedste mål, jeg nogensinde har set på stadion. Jeg kan ikke finde det igen. Det er bare, det, det har jeg kun i hovedet. Øh, det, det er jo ikke nok, jo. Jeg skal lige prøve at trække noget tråd. Ja, det du kan... må, altså, de må smule båndene ud, og så kan ja. må de komme på YouTube. Det der burde bare blive lukket op, hele det der arkiv der. Ja, hvem, det. Hvem, det er der ingen, der tjener penge på. Det er der bare ud med det. <laughs> ja, ja, altså. Ja, præcis. Ja. Øh, nå, jeg tænker, nu kan vi lige øh, runde lidt, eller vi kommer sikkert til at tale en <laughs> lille halv time mere, men, øh, men øh, vi kan lige tage en kort rundt om det her med Superligaen nu, fordi det var lidt det, vi sluttede af med at snakke om, at vi gerne vil have det spændende. Og yeah. det er det jo så ikke rigtigt for OB. Jo, man kan blive nummer syv, hvis, øh, hvis sol, munder og stjerner yeah. står rigtigt. Men, men, men øh, det er godt nok spændende. Øh, og når vi taler her, så, så er der faktisk fire hold, der kan nå at blive mestre endnu. Viborg og, og dem der i Aarhus, og så øh, Nordsjælland og FCK. Ja, yeah, det hvad, er rigtigt. Hvad tænker du egentlig om det? Hvad synes du? Er det fedt, eller er det provokerende, at OB ikke er en del af det? Eller? <laughs> Jamen, jeg vil næsten vende den om, fordi det er jo ja, vores format her. Der skal du lige så meget på banen. Hvad ja. tænker du selv? Hvad synes du? Jamen, øh, jeg, synes, jeg synes faktisk, det er fedt. Jeg synes... Det det, skal man tænke sådan med, med OB-briller, så ville man måske helst bare have, at FCK og kørt det ud, fordi det tog er kørt. Ja. Øh, og, og det ville jo være forfærdeligt, hvis øh, dem i Aarhus mm. eller... Og ligge, måske også en af de andre vandt det der mesterskab og fik alt det gode, det fylder med. Men som men jeg vælger alligevel at se det på den måde, at øh, det kan lade sig gøre. Ja. At hvis nu, at dem i Aarhus de skulle lykkes efter 36 år, eller hvor længe de nu har ventet, 37 år, så så OB har et kortere tid. Ja, det, er det. Øh, Og de har jo gjort det nu ligger AGF der hvor de gør nu og de har jo gjort det på lidt den der organiske måde som ja. øh, som Torborg også gerne vil ja. og som eh øh, også gerne vil med at at få gang i noget godt omkring sponsor og øge tilskuertal. Lige for solgt den der spiller var det ikke hvem, hvem fan var det de solgte Kasper Nielsen til noget uh, Prag og ja, en ja. og, og sådan noget. De fik lige de der 2-3 salg der har gjort at de har kunnet købe Dik ja. og at de har ja. kunnet købe Massimil Massen og Mikkel Dulund som Ove ikke kunne. Ja. Øhm, og jeg hader jo at sidde og rose ja. dem der, men nej, øh, <laughs> de har gjort det godt, det, men, det de. men men de er jo der, hvor hvor OB burde være ja. øhm, og vi bor lidt det samme det har også været den der, jeg ved godt, de har fået nogle nye ejere, øh, ja. som er danskere, som har det her, et eller andet collective better øh, ja. noget, øh, ja. også noget betting ja. øh, big data noget men øh, som har givet noget økonomisk sikkerhed, men de har jo ikke fået 100 millioner i spillerbudget. Det har også været det der med at være lidt smartere og, og bruge pengene fornuftigt og bygge langsomt op og gå fra at blive nummer to-tre stykker i første division i lang tid, så rykkede de op, blev nummer syv og tog et skridt mere ja. sæsonen efter nu. Altså, så, så det gør man jo glad at se, at, at de to hold der, Øh, udover at de enspiller trøjer kommer fra Aarhus, så gør det bare at Det er dem der ligger det op ja. mere end at det er FCK, Nordsjælland, Midtjylland, Brøndby, fordi øh, de fire hold, de har nogle andre økonomiske virkeligheder og nogle andre øh, parametre, der gør at selvfølgelig vil de ligge det op. Men ja. at at vi lige nu ser at de der to gøre det, det, det giver mig en anden fortrystning i forhold til at det også kan blive spændende i de kommende sæsoner, at vi måske ikke får 10 år med FCK. Og ja. det, det frygtede jeg. Ja, 10 år jeg. som og som otter også. Ja, også ja, det. Ja. Ja. Fordi jeg frygtede faktisk lige der lige der der Næstrup han tog over for fra ja. Thorup, hvor de vinder 10-12 kampe i træk, og de er ligger nummer 1 både i U19 ligaen og U17 ligaen ja, tænkbar, og U15 ligaen. Ja. Og sådan, okay, så kan vi lige så godt øh, så kan de så, så må det de gerne ja. så må ja. de gerne lave en superliga, fordi så kan vi andre spille om om et dansk mesterskab. Ja. Øh, men, men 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 når de der fire hold kæmper op nu med fem runder igen, at, at de har et run. Ja. Ja. Det det øh, det er fortrystningsfuldt, og når vi har set Silkeborg gøre det en enkelt sæson, og Sønderjyske og Randers, som jeg sagde før, altså, så kommer vi bare tilbage til, hvorfor det er aldrig OB. Men, men jeg synes grundlæggende, det er godt, at, det, at det er så tæt. Hvad tænker du? Er, du, er det er helt nej, væk for vinduet her? Nej, nej, nej det, det er jo fordi, jeg, jeg, tror, der vil være mange, der vil være... Den vil nok være et, lidt i to lejre, den ja. her. jeg tror også, at det... Jeg, jeg, jeg er mest i din lejre også. Mm. Jeg, jeg, er sådan lidt gammelromantisk, også i forhold til at sige, at det, det er det, der minder mest om gamle dage. Men ja. vi har også set Herfølge blive mestre. Ja. Ja. Øh, altså, det er jo også Mystik og Lyngby har jeg set blive mestre. Jamen, i 90'erne, der, mm. der er der sådan 3 4 i træk, hvor det er Lyngby, og det er Silkeborg, og ja. det er OB vinder for første gang for i 95. Ja. Og, øh, Præcis. Så kan man sige, at FCK, det var jo... det var også deres første mesterskab, eller sådan... Ja. Og så kommer følge der, så... Ja, ja så man har Vi vokset det. op i en tid, hvor det netop kunne lade sig gøre for, ja. for alle. Så det minder jo lidt om det. Mm. Øh, så det gør mig glad. Det der, så kan man sige det modsatte argument, vil jo så være, at så er der sådan nogen, der er alle dem, der bør være op mm. de fylder pladserne op. Nu er der så også nogen, der ikke bør være der, som ja, så fylder. Præcis. Hvordan kan vi så komme derop? Og sådan noget? Det er det med det. det og er det, det er, med det, der... Også hvis der bliver springbræt Eskild. i det. Altså, ja, hvis AGF bliver tre eller to i år, ja. og får el, det vil, jo, det vil jo være et endnu større bedrift, hvis de så rent faktisk kan spille mere end to kampe i Europa. Ja, det klarer de ikke. Jo. Det gør de jo ikke. Mm. Men hvis nu de kommer i et gruppespil, mm. så begynder det at være træls. Mm. altså sådan, mm. Ja, ja. Men der kan man sige lige den sæson her, der er det ikke den fede europa -billet. Der var nemlig... Og der tror jeg faktisk at nu, Randers jo... Det er jo det er, mere, det er, mere trist over på OB's vegne, det er, at, at når vi kigger på sådan de sidste fem år i, i Superligaen, der kan du faktisk finde øh, fire hold, der har været med 4 ud af 5 hold, altså, ja. eller 3 ud af 5 gange. Ja. Æ, AGF er ved at være fast i inventar nu, 3 ja. ud af 4 sæsoner. Randers har været med 3 år i træk i top 6. Ja, hold da. Nordsjælland. Nord Nordsjælland ja. misser næsten aldrig, og så er ja. der så Brøndby, Midtjylland og FCK tilbage. Æ, så, det kan blive mere sådan... Ja. Øh, så er der fyldt op, jo. Ja, og, og, og det er jo nemlig det, Randers, <coughs> jeg tror, at grunden til, at Randers er der nu, det er jo fordi, de har haft et ø, europæisk gruppespil, hvor de når hele vejen til at skulle møde Lester, ja. Øh, og har kun, kunne investere de der penge i at være mere solide, og de, var også, de vandt en øh, pokalfinale, hvor øh, hvor Mathias Greve blev, øh, blev pokalfighter og sådan nogle ting, altså, så, så det der med, at det ikke bare har været én øh, freak-sæson, som Sønderjysk så havde, og ja, rykket ned i port, ja, ja. men de der, de der gange, hvor, hvor de der hold bruger den gode sæson til at få endnu en god sæson, så bliver det bare sværere og sværere for OB, og det er jo det, Viborg, hvis de også gør det næste år, så er, det, så er OB jo nummer 8 i hierarkiet ja. lige pludselig, ja. og når du snakker nedrykning, øh, far, så er det jo rigtigt, fordi, fordi nu lige bliver OB formentlig nummer 8 i den her sæson, det, det, det tror vi de fleste er jo nok på, ja. øh, så, øh, så er der to, der rykker ned, som de vil være seedet over næste år, ja. eller oprykkerne vil OB trods alt være seedet over, ja. selvom om det er Vejle eller Sønderøske eller videre ja. øh, men hvis OB overlever, så vil OB jo nok alligevel være siddet over OB, fordi det er en freak-sæson, de har gang i, ja. og har nye ejere og sådan noget. Æ, Silkeborg, hvor er de er henne. Så OB vil jo være siddet som nummer 9-10 næste ja. år. Og så ja. er man jo i per automatisk øh, en nedrykningskandidat. Og det er jo det, hvis det, hvis det bliver ved, det her med, at, at der er nogle hold, der sætter mere end en sæson, godt i gang som AGF. Altså det er jo også det, der er lidt ærgerligt, at, at AGF og Nordsjælland, hvor man jo som OB'er kunne have håbet, at de blev nummer 9 og 10 sidste år, ja. at ah, så var de så er de på vej... Ja, vi har fat i dem. Ja, præcis. Måde. Så bagnser de tilbage mm -hmm. og, og bliver endnu bedre. Ja. ja, de bouncer virkelig hårdt tilbage. Ja. Også på et niveau, hvor man tænker, i Nordsjælland, der tænker man, at der er så meget kapital mm. og så meget styr på det, at vi må nok bare acceptere, at de er et godt stykke for os. Ja. Altså, og de er, ja. det er freak-freak, når vi ender over dem. Ja. Øhm, jamen, jeg er meget enig, at det er jo en... Øhm, Ja, og jeg har jo den der påstand, det er posten, nej, det er det ikke. En tanke om, at, at vi på forhånd med det udskiftning, vi har helt konkret i år, kan komme til sådan lidt nærmest objektivt set at være netop, som du lige skitserede, hvad den, den altså størst mulige nedrykningsfare, hvis en oddsætter skulle sige det. Ja. Det, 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 er, det, det er bare, det er sådan et, og det er jo ikke sådan en, vi kan også blive nummer tre næste år, det er jo den der, jeg har også diskuteret lidt med Daniel, Uh, ramming for os, for podcasten. og det, det. Men bare for at sige, der er jo sådan et lille bitte, bitte ja. sive, sive, sive ja. ned i rækken, hvor, hvor man kan sige, det har jo taget af i fart. Vi er, ja. vi er jo droppet ja. hurtigt ned. Ja. Og så, så siver vi lige så stille ja. sådan 7,5-8,1 mm. i snit. Og nu, at det ja. bliver sådan mere og mere noget, der minder om en 9-10. plads. Men det er også derfor, jeg er mm. meget spændt på, hvad der sker med sådan et hold som, som Viborg. Fordi nu ser det jo så ud til, at Silkeborg, de ikke lykkedes med at, at bruge okay. det der til et boost. Fordi ja. de, solg, de har solgt det hele. Ja. Kent Madsen, han er, passer rigtig meget på pengene. han har et overskud på 80 millioner. Ja, det er for, ja, selvfølgelig er det spændende, hvad de gør med de 80 millioner, men, men det er jo godt tydet på, at de ikke får lavet den der Viborg-stabilisering. Jeg er spændt på, hvad der sker med Viborg nu, hvis de bliver nummer to eller tre. Om de så kan holde på deres ja. og erstatte dem, de sætter med noget godt. Fordi øh, det, er jo det, der det er jo det, som men som OB lige nu skal håbe på at de ikke får, får bygget på, men ja. at man så kan overhale dem ja. tilbage igen næste år, ligesom man har overhældet, eller har indhentet Silkeborg i den her sæson. Ja, ja fordi det, det næste der sker, lad os sige det går som det, det, og det tror jeg vi det, jeg tror overhovedet på at vi rykker ned. Jeg tror at chancen er bare lidt større. Mm. Jeg, jeg tror at øh, at lad os så sige Vejle kommer op og gør det nogenlunde, ja. så skal vi finde nedrykker, det bliver måske øh, Ja, der skal vi lige der overleve, lad os så sige at OB overlevede mm. i år så er Lyngby og Horsens nede, mm. så skal du have Hvidovre til at rykke ned, og hvem? Ja, Æh, så er det jo Silkeborg. Silkeborg skal rykke ned næste ja. sæson. Lad os så sige, at de gør det, og Vejle overlever. Mm. Så, vil, så, over de næste tre sæsoner, så skal vi jo helst, vi skal jo helst lave større afstand til Vejle mm. end ja. omvendt. Ja. Det, vil, jo altså være en, altså næsten sådan en, en langsomlig al-Qaida torturkammer at opleve, at Vejle også begynder mm. ja. Fordi, at krybe ind på os. Præcis, for det er jo det, altså Altså, det, nu snakker vi om 90'erne. Jeg tror, du kan ikke finde Randers mm -hmm. i de her kampprogrammer, fordi du er i anden division. Nej, det er Randers Freie, de var og, ingenting mere. Og, og Farum og sådan noget, det er så, hvad det er. Men, ja. men det, der virkelig har været sådan en wake-up-call for mig omkring alt det her, det er, at Randers, de jo bare har ligget over OB i hvad, 8 ud af 10 sæsoner de sidste 10 år. Nej, det må du ikke sige sådan noget, så bliver jeg helt ked af det. <laughs> ja, men det, det er men det, er slet ikke ops på på den nej, måde. Men, men det er jo... Altså, er det faktuelt? Er det, det, det kan det er det altså Sådan cirka omkring. 7 ja, ud af 10 så, hvis jeg skal sætte okay. den lidt lavt. Ja, okay. Altså de sidste tre år er de jo kommet som top 6, hvor OB ja, der har. Du. Så er der en sæson, hvor OB bliver femmer, der er de så under. Æ, men året før, der har OB jo ligget nummer 8-10 ja. stykker, hvor Randers har været på at få en bronze medalje, eller en, en 6. plads, eller sådan noget. Så det er, altså efter de rykkede op sidst, og så var der den der gravgård over, Ja. Hvor det sejlede jo med Moniz og sådan noget ja, Men det er sådan de eneste par sæsoner Så har de været stabile på et højere niveau ja. End vi er stabile ja. Fordi det var også dyrt for OB at blive nummer 10 øh, To-tre gange der ja. Hvor Randers jo også har ligget over Men det er bare Når man så lige tager det over en 10 periode Hold kæft men de, de er bare en større klub end OB på resultater Ja i 10, I 10 år, år. Jo, fordi det, Ja fordi det er jo et helt fodboldliv for, eller det er jo ja, Min det, søn han fordi er 10 så er det, år Så er det jo ikke øh, sådan et Ej. øjebliksbillede Nej Øh... Nej, nej, det er jo sjovt for sådan nogle gamle nogen, som også, når vi skal spille mod i... Randers, så det, dem slår vi. Altså, ja. du ved, sådan en gammel afgangse, ja. dem kan vi ikke tage til. Og de har vundet en øh, pokalfinale, og de har jo været i et europæisk gruppespil. Og altså, ja, men... på Europa flere gange. Øh... Jeg har været op og hjælpe Jesper Hansen, der, der var en ja. gammel med som presseansvarlig med... Mm. Okay hvor de havde... Har de spillet for Hamburg? Ja, Hamborg, ja. Fordi det havde Bruno Labbadia i en... Ja. Eller, jeg tror, han var træner for dem. Men det tror jeg så har været... Det har været det er 6-7 stykker. Så der det har jo været, gode det, efterfølge det er med, med. siden, ja. Men de vandt jo også pokalen i... Gjorde det gjorde de, der var Det er med jeg også. Mathias Greve, 19-20 stykker nu her. Ja. Der vandt de pokalen. Ja. Og så har de også været i, i et gruppespil som pokalvinder der. Så det er... Altså det er jo sådan noget, der går ondt, når, når det det er jo både godt, men det er også noget, der gør ondt at se, at, at de kan lykkes, de der hold der, når OB så ikke har kunnet. Ja, for det er jo nogen, der i en by, der er hvad, øh, halv størrelse, ja. et eller andet, og et budget, der er 20%, 10% under, mm. cirka. Det er sådan lidt, hvis man lægger det hele sammen, så tror jeg, de bruger, de bruger lidt færre penge. Ja. Øh, uha, hvad er det ja. så? Og det, det, må, det må være træls sig. også at være Torborg. Det må virkelig det være frustrerende for Torborg at se, og det er også det her, der er argument, at jamen, vi behøver vi at skrue op, ja. når, når vi kan se Esbjerg gøre det i en enkelt sæson? Ja. Og, øh, og Eller rammer Randers, i mange. Og Randers ja. i mange, ja. Så, ja, fordi så, jeg kunne sige, så vi... vil de jo pege på, at det er ikke de 70% økonomi, men de 20-25% ja, know-how. Og... Ja. ja, fordi kunne vi sige her, hvad er vores så... kriterier? Det hedder jo medaljer, hmm. europæisk kvalifikation, så kan man sige, hvor og så vil vi vil jo også være lart at sige, hvad er den tredje år, mm. skulle det være sådan. Ja. Så vi, vi vil jo i princippet med SFO-stemplet, vi burde lave det sådan en approved stempel. Ja, vi vil jo godkende det, altså ja. som altså klart godkendt. Det render sig lavet i 10 år. Ja. Selvom der kun er én pokal til men ikke gruppespil. Ja. Men de har jo været med. de har også vundet en medalje, mener jeg. Ja. Men har de ikke også rykket? Nu er vi nødt til lige at tjekke alle de her ting her. Ja. Men, øh, men, men det, det er rigtigt. rigtigt. Det er bare for at sige, at fordi jeg har det også sådan, jeg har heller ikke brug for, at øh, vi, øh, vi tager sølv næste år og rykker ned året efter. Det er der ingen, der har brug for. Nej. Men at, du ved, at det bliver sådan noget øh, One Season Wonder-agtigt noget, mm. det, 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 det synes jeg heller ikke er værdigt. Så det, vi, vi skal bare tilbage og være en tung spiller. Ja, men det var nemlig det, at jeg i en, i en periode, hver gang vi havde de her snakker der, og så sagde jeg jo, når vi så roste AGF og Randers og, og sådan for at og have, have, et par <coughs> succes så sagde jeg altid, men de er også rykket ned. Ja. Men det har Randers bare ikke nu i, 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 i 10, i år. Så er nogle Hesbjerg, han har prøvet at tale dem ned i år. Ja, ja det, <laughs> jamen, det, men det skyder jo tit for, forbi. Nu ser jeg lige her. Um, de rykker op i, uh, i 2012, så det er 10 år siden, 11 år siden, de rykker op. Ja. Så Ja, nu står der kun point her. Der står sgu ikke, hvad nummer de er blevet. Men... og øh... det bliver lidt, øh, det, det bliver lidt, altså dårligt dårligt lidt research for, for åbent her. Men de, jeg kan se, at de får 52 point i, i 2016. Og der mener jeg, de bliver nummer 4. Øh, og i, nej, vi er nødt til lige at, ja. at læse det her ordentligt op. Men de, ja. Under alle omstændigheder, så, så jeg synes jeg, at Randers ja. har gjort det bedre end OB, og, ja. øh, og det er jo det, der er i virkeligheden. Ja, fordi, ja. og det er jo det, du har. Du, Kig nu, når det skal blive mere aktuelle lige her til sidst, så er ja. det jo. Det må handle om for os at selvfølgelig bare blive bedre og så øh, ordne det selv. Ja. Men det handler om, hvis alle sammen er Real Madrid i uh, Superligaen, dem vi møder, så rykker vi jo ned. Så det er også noget med, hvor gode er de andre. Ja. Og vi bliver nødt til at håbe lidt på, at, at der også kommer lidt bølgegang i Silkeborg, Randers, Viborg. Ja ja, hvad sker der øh, i Silkeborg, hvis, øh, hvis Kent Nielsen lige pludselig så ikke ja. fortsætter? Eller, ja. eller kan Randers ramme skævt med, med en træner eller, eller sådan noget? eller andet. Ja. ja fordi... Ja, ja, og det, nu bliver det endnu en, en påstand, for, øh, hvor jeg ikke har statsene med, men jeg kan mindes, at, at det er yderst sjældent, at begge oprykker og rykker ned. Det er, er det ikke sådan jo, en, jo, det er en, meget en, sjældent. Ja. Det er sådan noget to gange i Superligans historie, et eller andet. Så det skal vi nok ikke satse på. Vi, vi bliver nødt til at satse på, at der kommer et hold op, mindst ja. et af dem, som kommer lidt flyvende fra start, og får mm. lidt sådan en ja. det går nok sæson. Nu kommer den her, Randers. Ja. Øh... De rykker op. 12 bliver nummer 3 i deres oprykningssæson. Altså I, I 12. I 13, I for 13. 10 år Nå, siden blev nummer ja. 3. Ja. Så hedder den 7-4. Det er en top-4-placering, det ja. giver også i Europa. 6-7- 13, det er monist sæsonen det bliver nummer ja. 13. Ja. 8, 7, 6, men den 6. plads-sæson, der bliver det også pokalvindere. Ja. Og så 6, og det er også nummer 6 nu. Ja. Så det er jo sådan semi... Altså, det er jo i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5, 6 øh, top 6-placeringer, hvor I. vi har haft 1 i ja. 10 år. Ja. Og det så også. har de haft 6 gange så mange. Ja. Og så har de haft to øh, europæiske ture og en sejr det er jo øh, næsten det, vi drømmer om. Ja. Ja. Ja, har de, har de... Lige et par europa mere, så var den der. Har de ikke tabt den på også? Eller er det bare, der husker forkert? Møder ja, de, det... de møder Esbjerg, det er måske før. Det er før, tror jeg. Ja, jeg mener, de møder, er ja, den vinder de vel? Nej, jeg kan ikke engang huske det. Nå, ja. det er også de meget. <laughs> Nå, men, Nå, men det er bare men, et billede men, på det, synes ja, jeg. Ja, det er det. Det er det. Det, er det. Øhm, ja. Ja, det bør også bare kunne tjene til inspiration til at, så er det heller ikke længere væk for OB. Nej. Og det er det jo heller ikke når vi siger det der med at i, i år var det tre point øh, fra, fra den der 6. plads. Ja. Øh, som så, og når det er så tæt så kunne de måske godt have lavet en, ja, ja. en, en AGF øh, ja. eller eller sidste år var det en straffespark fra en pokaltriumf. Ja. Og, og den der forbandede 5. sæson, Så de har bare de har OB har jo de har de er det. Få ting der ja. måske skulle lykkes som måske. Og det kunne også bare være fedt at vi måske bare lige for lidt, så kan det bare være svineheld, at vi bliver nummer fem næste år, mm. men at, vi, at bare vi får punkteret ja. rytmen, øh, så kan vi, vi skal nok få snakket alle nuancerne igennem, Præcis. og når det bliver nummer fem, så skal ja. der nok være masser af malurt i det, det bære, ja. men, men det... vi trænger til, at det vi trænger til, at det bliver nemmere mm. for os. Og, og det er det, vejen til toppen går hen over midten, så det er også svært at tro, at man kan lave sådan en Nordsjælland fra at gå fra 10 til 2. Ja. Ja. Alright. som udgangspunkt, så er øh, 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 efter nogen fucking møgsvin. Ja. Jeg er nødt til lige at tale, at, <laughs> have, det, lidt i en anden vægtskål, <laughs> ja, ja. nu hvor vi har siddet og talt lidt pænt om. Ja, ja. Var det Carsten? Nej, det var... Øh, det er jo så en SFO-ting. Det her, det er jo øh, Ejlesø, Jakob Ejlesø. Fra, øh, jo. Ja. <laughs> som, øh, ja, okay. Han har jo ret. Som, som, ikke, har ikke fuldt OB, men som 40-årig det er jo forældsked. Ja, han forstå hurtigt, og hvad, hurtigt hvad, hvad det handlede om. Er. Ja. Nå, Peter, vi, vi skal på stadion lige om lidt. Ja, ja, ja. Så vi skal svare hurtigt på de her lytterspørgsmål, jeg har jo åbnet for brevkassen hos Klub SFO's medlemmer. Ja, det er så op. fint. Og vi har fået et par spørgsmål, og det går lidt på det samme. Så når I siger to, væk to op, mm. og så kan vi mm. måske lige bruge, få ordet hver især to gange. Ja, fordi jeg skal nemlig jeg skal ja. hente børn, der kommer med en bus ud på ja. stadion ja. lige så længe. Det bliver kort det her. Konen ringer, ringer, ringer. Ja, det er godt. Mathias spørger, hvad vil I synes om, at OB bliver overtaget af en ejer med en til GFH i Brøndby? Og Morten Bæk Højgaard, ham kender vi fra ja, Twitter, han ja, ja. skriver, vi er alle på godt og ondt en del af moderne fodbold, og hvis OB skal være succesfuld, så bliver vi nødt til at fagne moderne fodbold i større eller mindre grad. Hvordan ser I det, at OB skal rejse sig igen og blive en fast del af top 4? Top 6 er nemlig en alfa-vag udmelding. Skal det være hjælp ved en stor investor, eller kan vi nøjes med at finde guldfugle, som kan sælge styrt. Jeg vil personligt have, hvis vi fik en eller anden russisk oligark eller noget helt Hilsen Morten. Så jeg tænker, at vi svarer lige på det her med GFO <coughs> eller en, en ny ejer, som kommer ja. kom med en anden baggrund end Torborg. Ja. Skal jeg starte? Ja. Øh, Men jeg tror ikke, det vil være sådan nogen så, så Jeg vil også, det jeg har jeg også sagt, det tror jeg, jeg vil også stå i orange på Brøndby, ja. på Brøndby Stadion nu. Det vil jeg helt sikkert. Øh, og jeg synes, det er godt, at der er nogen, der kæmper, og når, der, når de har Supra Societem til eller hvad fanden er, der står yeah. der over, ingen over klubben, så bliver du nødt til, og så bliver du nødt til, når det i realiteten i den grad er, er landet nogen, der i mm. den grad er over klubben, mm. så bliver du nødt til at gøre noget, eller så, så, er det væk. Så det vil jeg jo også gøre her, hvis det, vi har jo ikke lige så stærk en, lige så stærk sådan en værdikultur her, mm. øh, traditionelt set, men vi har vores egen OB-kerne, yeah. Og den vil jeg også, den vil, jeg, vil, jeg vil håbe at man vil slås for det. Jeg har ikke lyst til at for at vi får løst alt det vi har brugt tid på at snakke om, alle de her succeser, ja. altså drømmene om at OB i toppen, Det vil jeg ikke. Det vil jeg jeg vil ikke kunne jeg vil ikke kunne nyde det, hvis det hvis det i i realiteten bare bliver et Rimands og så bliver det går det også fra at formålet med klubben er at at vinde, at nu er formålet med klubben for GFH jo det er jo at stige det... i værdi, så man kan sælge igen. Ja. Og, det, og det, det, så, det. så det er det jo ikke. Uh, Nej, det er jo derfor, det er derfor. Det. det er bare lige zoome ind i detaljen. Det er også derfor at den nuværende strategi med, at nu skal vi på en eller anden måde sørge for, at OB bliver rentabelt. Det vil sige meget af det, der sker lige nu. Det er jo ikke for at bygge et fedt fodboldhold, altså, som bliver alt muligt. Det handler jo i høj grad om at finde en ny minde og finde nogen, der er salgsklar Så vi, ja. vi har jo designet, og jeg har sådan et, men det må de jo gøre en periode, og så får det nok, så får det, finder ja, ja. det et leje, og mm. de talesætter det også med en lidt en blanding, men det er jo. Jeg tror også at til sommer, at vi vil se at rigtig mange handler, som er med henblik på, Morten han skrev det også i hans spørgsmål, finde nogen, vi kan sælge. Mm. Og det er sådan, det er slet ikke en logik, jeg opfølger. Jeg, jeg, jeg Nej, det da kan ikke være en sælge... dårlig ting. Og, en I gang i dag var det, en... det var en dårlig ting, at Kasper Dahlgas blev solgt. Mega dårlig ting. Sige, så eller, blev det jo holdt svækket. Det, altså det der med, når man, jeg kan huske tydeligt, da, vi skal af med Charmy, mm. øh, ja. og, eller jeg, jeg, kører også midt til Lufthavnen mm. når jeg er ansat, det er ikke fedt. Altså, jo, jo, det var, man kunne da godt ligesom, man kendte ham lidt. Det var meget godt for ham at komme et eller andet hul af bullersted hen og tjene lidt flere penge. Men hey, mm. det er jo farvel til Mitty. Det er jo en tragedie, og det er jo det samme her, hvis vi, øh, hvis vi skal, lad os nu sige, forhåbentlig H.C., han bliver førstmålmand i nogle år, og så, og så, ja, så skal han ned og spille i Düsseldorf og tjene, du ved, 100.000 euro om måneden. Ja, ja. godt for ham. Ja. Træls for alle andre. Mm. Så det, det hele den der få siger, at vi skal skifte alle de her spillere af, den kommer ikke. Og, og, og så passer pengene jo ikke. Mm, nej, altså, de bliver nødt til at have en masse spillere, til skal sælge. Han, han skriver det jo faktisk lidt i sin bog, Lars Høgh, og det er jo så fra spillerperspektiv, men han skriver, at øh, det der med, at han går og klipper et skifte, ja, fordi den OB-ansat, ja. der fjerner den der fax der, hvor ja. han siger, jeg kan simpelthen ikke holde ud af tanken, at du ikke skulle være her. Nej. Og hvor i dag der er det jo sådan et formål, vi vil gerne have dig ja, ud af vagten. Vi vil gerne styrte styrt den det var 22 millioner, yes, ja. Er sted med dig. Ja, ja. Øh, så. der skal jo bare lande en mail med, ja. altså det, det, har jeg også sagt til folk, der, sådan, folk, der sådan ikke følger OB's tæt og spørger mig, sådan, mm. hvad, hvad så tænker du så du ved, om, øh, ja. om en eller anden ungdomsspiller? Ja, alt er til salg i OB. Mm. Billigt, tror jeg også. Altså, du, kan også godt, du kan også godt købe gruppe nu. Altså hvis du havde, hvis du havde 1 million euro, så var han jo solgt. Mm. Altså der er jo ikke det, det, alt, og det har, sådan har det jo nok altid været. Så det er jo ikke, det er jo ikke en OB-ting, ja. men det er jo fordi, et marked, der er overphedet med, ja. med penge. Så det, men... jeg, jeg, jeg har det sådan øh, ejerskab, og jeg, jeg venter gerne på, og det kommer ikke til at ske, at vi bliver storhold. Mm -hmm. Fordi det, der er ikke nogen vej udenom, at, at Odense er jo den... OB var jo heller faktisk heller ikke et, et massivt storhold i siden 1887, mm. det er vi jo ikke, Nej. vi har jo haft. Det er jo sådan en 80'er-90'er-ting. Ja, faktisk. og der har vi været op, og der har været store mørkeperioder, og så har vi haft nogle storhedsår, og nogle små runs, kan vi jo, nu er det, det er dagens ord, ja. ja. nogle små runs over 4-5 år, og så har vi været lidt dårlige. Sådan noget. Det er sådan, jeg synes, det skal være. Jeg synes ikke. Jeg synes heller ikke, vi skal købe os til at blive sådan et mystisk storhold, mm. hvor øh, altså, så er det ikke Thorborg, så er det et eller andet... Ja, øh, det kunne også være Thorborg, sige nu... Han slår hovedet et eller andet dag, øh, og så får han lyst til at bruge 200 millioner om året på det her. Mm. Og så få indtægterne. Fordi jeg synes, det var fedt. Altså, vi vil jo bare gøre det, jeg kritiserer andre for. Ligesom at Manchester ja. City, der er et notorisk lortehold, pludselig er et storhold. Han vil jo bare hacke systemet Præcis. med hans penge. Men det er også det, fordi nu, hvis vi skal binde os løjfe og sige, det vi bliver forelsket i, det var jo... Øh Aske Adelgaard-typerne, og... Øh, altså, det er nære, ja. Det, det er nære og sådan noget, og det, det er jo med Ole O.B. omme bag Rikard M. Nielsen-tribunen, ja. og, og jeg, synes, jeg synes jo også, man kan sige meget om Torborg, men, men han er jo også blevet en, en fed ejer på den måde, at han har været der i 20 år, og han ja. er lojal og sådan noget ting, og han, han brænder for byen og, ja. og klubben og så videre, øh, men... Og det kunne han... Det, det, det kunne en ind, en, der også havde været blevet, altså i Leicester var de jo glade for ham der ja, tegn, tegn, der, der ja. styrtede med, med helikopter, fordi han gik ind i det, ja. og, og blev stødt. Jeg havde ja, respekt for det. Og sådan. Ja. Ja. Øh, så det er ikke så meget det med det, det udlænding, men det, hvad er formålet med det? Ja. Og, øh, og der vil jeg også hellere, det lyder så, men jeg vil hellere blive nummer 8 med et fedt hold, og, og kunne give en high five til en træning, og, ja. og få blive nusset af, af Baskim <laughs> i år, <laughs> ja. end, øh, end at have øh, 28 Bernard mangdi spiller ja. øh, og så bliver nummer 1. nummer to eller 1, øh, ja, ja, ja men det men det må man bare sige det det ja, er to, jo, vi, OBV, det er jo nummer, vi to. nummer to det er nok lige nummer 2, jo. Ja. men men det er jo så bare din måde på at tage det jeg på ja, og man præcis. Må, og jeg vil, jeg har også jeg, har, jeg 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 vil ikke stille mig på deres side i dem der i, lige, lige nu er det jo virkelig en vild case i dansk mm. fodbold ja, Brønbyg, fordi ja. den er Brøndby mm. ja, fordi det er sådan ja. lidt de de har smukset sig med at de var noget særligt mm. og jeg er også kommet over arbejdsmæssige sammenhæng, og jeg vil give dem ret i, i der i nullerne, slut 90'erne mm. og sådan noget, det, det føltes også som et unikt sted, ja. hele den her tusindvis af børn, uh, tusind det det. baner for det ja. første, ja. og børnetræner og fællesskaber, vi redder nogle indvandrerbørn, og, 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 ja. kafeter, det kunne noget ja. og Laudrup og Historien og Bjerregård og sådan noget, øh, det er virkelig en vild case, at mm. den bare er ved at gå op i limningen, og det viser bare, at der er intet, der ikke er til salg, det er det. og det vil sige, at det er OB også, så det er det, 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 Jeg har det helt ligesom dig. Jeg vil brokke mig over, at vi bliver bedre, fordi det synes jeg, det er det, vi snakker om. Det, det er en del af det, men jeg vil, jeg, vil, jeg vil ikke kunne leve med en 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 massiv OB-doping. Det vil jeg ikke massivt. kunne leve med. Ja, det bliver jo de sidste ord, Peter. Vi skal, du skal på, vi på Ja, nu skal vi på stadion. Og folk, hvor hvornår hører de det her? Er det ja, på tirsdag? tirsdag? Ja, så de ved jo, de vil at... det er hos på ja, hovedet. Ja, præcis. Øh, ja. de sad og Du sig. lige tager fiddel til OB. Hvordan fanden kan I? ja. ja. ja Ej, jeg tror faktisk, vi vinder. Ja. Tror du ikke det? Det tror jeg også. Ja, det, det er godt. tak til alle jer, der lyttede med. Tak fordi du kom, Peter. Det var super, at du ville bruge den time sammen med mig her. Og tak til Tømmerfirmaet JM. Det er altid en fornøjelse, at de er med ombord her i Stemmerfordelen. Og, også altså, og også tak til jer, der støtter os på Klub SFO. Det er obestemmer.dk-støt. Nu er vi afsted. Peter Brix og Martin Davidsen takker af. Du har lyttet til en podcast fra Stemmer fra Ådalen. Det originale medie om OB. Udsendelsen var bragt i samarbejde med tømmerfirmaet JM.